Mødet er åbnet. Erhvervsministeren har meddelt mig, at han ønsker i henhold til forretningsordens paragraf 19 stykke 4 at give Folketinget en skriftlig redegørelse om erhvervslivet og regulering 2019-2020. Eksemplarer bliver omdelt, og redegørelsen fremgår af Folketingssidene. Afslutningsdebatten i dag vil blive tolket på tegnsprog, således at døve kan følge debatten. Tegnsprogstolkningen kan ses direkte på Folketingets hjemmeside og efterfølgende også on demand. Det eneste punkt på dagsordenen er forespørgsel nummer F60, forespørgsel til statsministeren om den indenrigs- og udenrigspolitiske situation af Jesper Petersen, Sofie Løde, Christian Thulesen Dahl, Carsten Hønge, Andreas Steenberg, Maja Villadsen, Mette Abildgaard, Pernille Vermund, Alex Vanopslagh, Torsten Gejl, Jens Rode, Aja Chemnitz Larsen, Akimathilde Høgh, Edmund Jonsen, Sikander Sjurdor Skåle, Emil Simon Amundsbøl Bille, Uffe Elbæk, Lars Løkke Rasmussen, Sikander Sedik, Inger Støjberg, Susanne Zimmer og Orla Østerby. Jeg gør opmærksom på, at afstemning om eventuelt forslag til vedtagelse ikke udsættes. Vi skal starte med en begrundelse. Ordføreren for forespørgerne, hr. Jesper Petersen. Tak for det. Jeg skal ikke heller denne gang komme med sådan en lang kritisk indledning om, hvorfor vi skal mødes i dag, men bare sige, at som det fremgår, så synes hele Folketinget faktisk, det er så udmærket at holde fast i, at vi afslutter Folketingsåret med en forespørgselsdebat her, en afslutningsdebat, lydende, hvad kan statsministeren oplyse om den indenrigs- og udenrigspolitiske situation, og så er ballet vist givet op. Glæder mig til i dag. Tak for det. Og det betyder, at vi så skal have en besvarelse. Og derfor er det nu statsministeren. I sidste måned, der besøgte jeg en erhvervsskole i Hvidovre. Eleverne, de var tilbage, og det var de glade for. Det er svært at lære at skifte bremser på en bil hjemme fra sofaen, uden at have værktøjet mellem hænderne, eller blive bygningsmaler uden konkret at stå med en pensel og malerbøtter, og det er op ad bakke og lære om strøm og ledninger uden at være til stede fysisk. Også her har coronaen haft konsekvenser. Hvad gør man så? En af lærerne, Daniel Svendsen, underviser på hovedforløbet i personvognsmekaniker. Han fortalte med smittende entusiasme, godt nok bag mundbindet, at han nu var begyndt at møde ind 3 kvarter før om morgenen, og at han i øvrigt forventede det samme af sine elever. Alle dem, der ville indhente det forsømte, de kunne troppe op allerede kl. 7.30. Måske var der nogen, der lige i starten brokkede sig lidt. Men de fleste, de stod op og var klar. Ærligt talt, så tabte jeg mit hjerte den dag ude i Hvidovre. For det er lærere som Daniel Svendsen, der skaber vores samfund, som gør forskellen. Og det er den handlekraft, jeg oplever mange steder i Danmark lige nu. En kampgejst, en optimisme, en vilje til at arbejde hårdere for at nå længere. Vi har klaret os godt igennem pandemien. Takket være befolkningens store indsats, den eminente omstillingsevne i alle dele af samfundet, erhvervslivet, myndighederne, sundhedsvæsenet, og det solide og brede samarbejde her i Folketinget om en resolut krisehåndtering. Tak til alle i salen for det. Som fællesskab står Danmark stærkere end i mange år. Vi har gjort det godt, og hvad gør vi så nu? Vi kunne jo vælge bare at stille os tilfredse. Sige til hinanden, vi klarede den. Læn os tilbage, lad udviklingen gå sin gang og justere lidt hen ad vejen. Den mulighed, den er der, men det er ikke den, vi skal vælge. Vi skal gå den modsatte vej. Reformer, innovation, uddannelse, jobskabelse og vækst. Lige nu har vi et langt bedre udgangspunkt, end nogen turde håbe på i de mørke uger i foråret 2020. Vi har styrken. Nu skal vi finde den politiske vilje til forandring. Vores danske håndtering af pandemien viser først og fremmest, at der altid er et valg. Vi valgte rigtigt den her gang, og nu skal vi videre. Vi skal bruge den erfaring. For hvad var det, vi gjorde? Vi tæmmede tigeren. Når vi kan bekæmpe en global pandemi,
Fordi vi i Danmark beslutter os for det, så kan vi meget mere end det. Tænk, hvis vi går til de andre af samfundets store udfordringer med samme beslutsomhed. Hvis vi tør stille spørgsmål, også ved de etablerede sandheder, som for eksempel den påstand, at vi ikke kan gøre noget ved den stigende centralisering af vores land, eller at vi bare skal acceptere, at uligheden stiger. Tænk, hvis vi nu gemmer automatreaktionerne lidt væk og gør op med de falske modsætninger. Og for eksempel insisterer på, at den grønne omstilling i Danmark både skal skabe et mere bæredygtigt samfund og skabe arbejdspladser, i stedet for at sende dem ud af landet. Det er vi godt i gang med. Tænk, hvis vi for alvor finder modet til at tage fat på de store udfordringer, som skiftende regeringer og folketingsflertal har forsøgt at løse i årtier. Klimakrisen, den fejlslagne integration, det alt for meget bureaukrati i den offentlige sektor, de alt for mange unge, der ikke får en uddannelse. I stedet for at lade være at tænke, andre har forsøgt det før os, så lad os gå til opgaven. Uforfærdet. Og med en genvunden tro på, at svaret ikke nødvendigvis behøver at være givet på forhånd. At politik ikke kun er drift, administration og skrue en lille smule på knapperne. Men politik er, nøjagtigt som vi har vist det igennem snart halvandet år i coronahåndtering, drømme, visioner og håb om et stærkere, et grønnere og mere retfærdigt Danmark. Vi har en unik mulighed for at bygge oven på det Danmark, som har vist sit værd i den her krise. Men det kræver måske først og fremmest, at vi gør som eleverne og læreren på Vestegnen, at vi begynder at stå tidligere op. En statsministers tale her ved afslutningsdebatten, den plejer som regel at se bagud. Tilbage på folketingsåret. I år vil jeg gøre det anderledes. Jeg vil kigge frem. Regeringen forbereder nu et ambitiøst reformprogram. Vi vil øge væksten og velstanden. Vi vil gøre Danmark både rigere og grønnere, men først og fremmest dygtigere. Vi vil sætte reformarbejdet i gang med et 10-årigt perspektiv, og vi kommer til at tage fat på alle de afgørende strukturelle udfordringer i vores samfund for dansk økonomi. Danmark har et stærkt velfærdssamfund, og sådan skal det være. Tryghed og frihed igennem hele vores liv. Arne fik sin pension. Det er retfærdigt, og vores samfundsmodel er unik, men velfærdssamfundet kommer ikke af sig selv. Velfærden er først og fremmest betinget af høj beskæftigelse. Det er helt afgørende, at mange i Danmark arbejder, at vi er veluddannede, og at virksomhederne har de bedste betingelser. I dag vil jeg fokusere på tre udfordringer, som egentlig er vidt forskellige, men som når alt kommer til alt, handler om det samme. Vi skal sikre, at flere kommer i arbejde. For den enkelte skyld, at have et arbejde og bidrage til samfundet, det er nu engang noget af det allervigtigste i et menneskes liv. Og for økonomiens skyld, høj beskæftigelse er en afgørende forudsætning for vækst og velstand. Og derfor må vi aldrig som samfund opgive mennesker, forvente for lidt og lade være med at stille krav. Det gælder uddannelserne, hvor der er for mange unge, der bliver tabt, og hvor vi ikke uddanner til de job, som der er brug for. Det gælder på arbejdsmarkedet, som i hvert fald for nogen bliver stadig mere usikkert og mindre organiseret. Og det gælder desværre for de mange mennesker, særligt med ikke-vestlig baggrund, som går derhjemme på kontanthjælp uden at have et arbejde at stå op til. Først nogle ord om de unge og uddannelserne. På den ene side en fantastisk succeshistorie. Stadig flere unge tager en uddannelse, stadig flere unge tager en lang uddannelse. Jeg tror, vi må imødese, at vores egne børn bliver dygtigere end os selv, og det er godt. Men der er også en bagside. En historie om for mange, der oplever nederlag og måske modløshed. Alt for sjældent taler vi også her i Folketinget om alle de mange unge, der hverken er i gang med job eller uddannelse. Hver femte ung i Danmark står som 25-årig uden en uddannelse. Det er nærmest en katastrofe. Og næsten 50.000 unge under 25 år er hverken i gang med job eller uddannelse i dag, mens vi diskuterer her i Folketingssalen. De har ikke afsluttet en ungdomsuddannelse. Alt for ofte bliver det kaldt restgruppen. Egentlig et ret skrækkeligt ord. Tænk at give den besked til så mange unge mennesker om, at de er blevet til overs i vores Danmark. Opgivet af et samfund, mens vi andre bare kører videre.
Hvis nogen af jer unge ser med i dag, så vil jeg gerne give jer en særlig hilsen. For Danmark har brug for jer, og Danmark har brug for dig. Det er ikke jer, der er det dårlige selskab. Det er ikke jer, der har en svag karakter. Det er os andre, der åbenbart har en billig fantasi. Fordi vi herinde i alt for mange år har accepteret den ulighed, at så mange mennesker står udenfor. Og når vi nu taler om ulighed, så er der ofte et lidt for snævert fokus kun på de økonomiske forskelle. Økonomisk ulighed er selvsagt vigtig, og det bekymrer også mig, at forskellene vokser, at nogen stikker af. Men uligheden i sundhed, uligheden i uddannelse, den begrænser, den indskrænker, den holder tilbage. Den er grundlæggende uretfærdig, den er forkert i Danmark. For nogle år siden der havde jeg den store fornøjelse at besøge VUC i Struer. Jeg talte med en gruppe af yngre kvinder. En del af dem var alene med deres små børn, og mange måtte køre langt i bil for bare at passe deres skole. Og i øvrigt lige så langt den anden vej, og der skulle man så nå at hente barnet, inden daginstitutionen lukkede. Mange af de her unge kvinder, måske med en familiebaggrund, hvor det at tage uddannelse ikke har været det mest normale, de tager i virkeligheden en uddannelse i Danmark på trods. Og de havde i virkeligheden kun én fælles forudsætning, noget viljestyrke. Men på et tidspunkt kan det blive for svært at uddanne sig. For eksempel, hvis der bliver for langt derhen, så vil der være flere, der desværre giver op. Jeg nævner det, fordi jeg synes, at det perspektiv har manglet i den diskussion, der har været i kølvandet på regeringens forslag om at udflytte uddannelser til hele Danmark. Det er jo ikke en kamp om uddannelser mellem land og by. Og jeg har i øvrigt selv en lang videregående uddannelse. Vi har brug for stærke og sunde studie- og forskningsmiljøer, for dygtige videnskabsmænd og kvinder, for højtuddannede specialister, for videnarbejdere. Men vi har altså også brug for, at man kan bo og uddanne sig overalt i vores land. Og det kræver, at vi tør træffe nogle politiske valg herinde. Og de valg vil ikke alle steder være lige populære. Men alternativet, hvis ikke vi gør det nu, det er jo, at en skæv udvikling, som ingen politiker i øvrigt nogensinde har spurgt danskerne, om de er enige i, altså centralisering, får lov til at fortsætte. At centraliseringen til sidst løber os over ende. Det skal vi ikke tillade. Og derfor skal vi i gang med for alvor at vende udviklingen. Det skal vi også på et andet punkt. Allerede nu er situationen, at vi ikke i tilstrækkelig grad uddanner til de jobs, der er i den offentlige og den private sektor, og de jobs, der kommer i den offentlige og private sektor. Det er jo ikke alene et problem for den virksomhed, der ikke kan skaffe smede eller elektrikere til produktionen eller til det plejehjem, der mangler veluddannede socioassistenter til at tage nattevagten på demensafdelingen. Det er et problem for os alle sammen. Det risikerer at hæmme væksten, bremse fremgangen og spænde ben for den fremtid, der i øvrigt tegner så utrolig lys for Danmark. Vi kommer til at mangle arbejdskraft. Givetvis allerede i år, fordi det går så godt for dansk økonomi, og det vil blive et større problem for hvert år, der går. Særligt faglært arbejdskraft. Nogen vil helt sikkert spørge, hvorfor er det egentlig så stort et problem? Og lad mig prøve måske at illustrere det med noget, der ligger Folketinget meget på sinde, nemlig den grønne omstilling. Vi har kolossal medvind på den grønne dagsorden. Vi viser hele verden, at den grønne omstilling ikke sker i Danmark på bekostning af samfundets udvikling, men tværtimod udvikler vores samfund, skaber vækst og masser af lokale arbejdspladser. Klima og miljø er nok det område, hvor Danmark kan gøre den største forskel globalt. Vi har et forspring, og vi har en mulighed for, at fremtidens grønne løsninger og teknologier bliver udviklet lige præcis i vores land. I efteråret indgik vi et unikt strategisk partnerskab med Indien. For få dage siden styrkede vi vores strategiske partnerskab med Sydkorea, og danske virksomheder kunne indgå nye grønne aftaler. I efteråret vil der komme en satsning på det tyske marked, og så snart det bliver muligt, sætter jeg mig selv i spidsen for et erhvervsfremstød til USA. Og i EU har vi besluttet, at den økonomiske genopretning i unionen efter corona både skal være digital og grøn. Der er afsat flere tusind milliarder offentlige kroner til grøn genopretning i hele Europa. Med andre ord, der er helt utrolig gode muligheder
for de danske løsninger, og dem skal vi gribe. Til november er Storbritannien vært for det globale klimatopmøde i Glasgow COP26. Allerede nu bliver der lagt mærke til Danmark. Vi gør meget herhjemme, og det er godt. Men i virkeligheden er Danmarks fingeraftryk i verden langt større end det. Vi leverer grønne løsninger inden for energi og energieffektivitet til de helt store udledere, Kina, Indien, USA. Aldrig har vi stået stærkere, men vi risikerer, at vi ikke kommer til at høste gevinsterne af det grønne forspring, ganske enkelt, fordi vi kommer til at mangle arbejdskraft. Det er forkert. Vi har brug for vindmølleteknikere til at bygge og servicere vindmøllerne. Vi har brug for elektrikere til at opstille ladestandere, tømrere og murere til at klimarenovere bygninger og anlæg, VVS'ere til at opstille varmepumper, automationsteknikere til at udvikle produktion af grøn brint i Kolding, mekanikere til det gamle Lindøværft på Fyn. Op i Hirtshals har man behov af ernæringsassistenter til at varetage den bæredygtige omstilling i de professionelle køkkener. Med andre ord, det måske allervigtigste for den grønne omstilling nu, det er faglært arbejdskraft i Danmark. Og det gælder ikke kun på den grønne omstilling. Det gælder også for medicinalindustrien, fødevareerhvervet og mange andre. Og virkeligheden er den, at store årgange af faglært arbejdskraft lige om lidt går på pension, og vi har ikke nok nyuddannede til at erstatte dem. Kun hver femte elev, der forlader den danske folkeskole, søger direkte ind på en erhvervsuddannelse. Det er langt fra det mål, som et bredt flertal her i Folketinget har sat sig. Og det er nok ikke endnu en erhvervsskolereform, der er svaret. Eller i hvert fald det, der kommer til at løse alle problemerne. Vi har forsøgt skiftende regeringer, og det er som om, at det kun bliver til nogle meget, meget, meget små hop på stedet. Måske er tiden kommet til, at vi tager en mere grundlæggende, og jeg ved godt, svær diskussion af vores uddannelsessystem i Danmark. For nogle børn er skolen blevet for akademisk. Den er blevet for teoretisk, for lidt praktisk. Og det starter allerede i folkeskolen. I har set dem første skoledag, enten lige før sommer eller i starten af august. De møder ind med en rygsæk, der næsten er større end dem selv, og masser at gå på mod i hjertet. Men det er altså ikke alle vores børn, der forlader skolen 10 år efter med samme energi og glæde, så langt fra endda. Og vi kender dem alle sammen. De drenge, der bare ikke kan finde ud af at sidde stille, og de piger, og det kan sagtens også være piger, der bare ikke kan få de bogstaver til at give mening i kladehæftet. Måske er sandheden den, at selvom vi på mange måder har en god skole, så er spørgsmålet, om skolen passer til alle vores børn. Måske vil det rigtige være at lade nogle af børnene starte senere i skole. Og måske er svaret også at lade nogle af dem, der er skoletræt, få lov til at gå i skole på en helt anden måde, og måske i perioder faktisk ikke gå på skole. Men i stedet for at komme ud på en arbejdsplads, få kolleger og begynde at lære et fag, og dermed få den tilknytning til arbejdsmarkedet, som de så efterfølgende kan få lov til at bygge ovenpå. Og som jeg ser det, og her er der så noget positivt, så har vores erhvervsskoler lige nu, hvis vi træffer nogle nye beslutninger, en mulighed, man ikke har haft tidligere. For alle Danmarks unge er vildt engageret i klimakampen. Og i virkeligheden er det jo erhvervsskolerne, der tilbyder de uddannelser til de unge, hvor man for alvor kan gøre en forskel for klimaet. En stolthed ved at bruge et fag til at løse fremtidens problemer. Når det nu er de faglærte, der i høj grad er klimaets kernetropper, så skal vi bruge erhvervsuddannelserne som en løftestang for den grønne omstilling. Og i reformarbejde bygge broen mellem de unges uddannelsesvalg eller mangel på samme og den danske klimakamp. Den næste udfordring, jeg vil dvæle lidt ved, det er vores arbejdsmarked. Vi har på lange stræk et utroligt velfungerende, stærkt dansk arbejdsmarked. Der er ordentlige løn- og arbejdsvilkår, det skal der også være. Økonomisk sikkerhed, hvis man i en periode mister sit arbejde, sådan er det for de fleste. Men ikke for alle. I dag er vi nu der, hvor næsten hver tredje ikke arbejder i en fuldtidsstilling. Løst ansatte, tilkaldte vikarer, platformsarbejdere, nultimekontrakter, ulønnet praktik, det har mange navne. Det kan være tjenere og chauffører, men det kan også være unge arkitekter, journalister eller kunstnere og mange andre. Jeg tror, der ligger mange årsager bag, men lige så mange årsager, der er lige så tydeligt, at der er en bagside.
ikke mindst for mange af de unge, der er på vej ind på arbejdsmarkedet. For alt det her kan give usikker indkomst, det kan give ingen eller ringe pensionsopsparing, dårlige barselsvilkår, når den lille melder sig, måske ingen rettigheder til efteruddannelse og ringe dækning ved arbejdsskader, hvis ulykken den rammer. Det er for sårbart for den enkelte. Og vi ved, hvor galt det kan gå, hvis uheldet er ude. Hvis man har mistet sit arbejde og sin indkomst fra den ene dag til den anden, og der ikke er et arbejdsmarked og en model, der griber. Den danske arbejdsmarkedsmodel er i høj grad bygget til lønmodtagere på fuld tid. Men vores arbejdsmarked forandrer sig. Selvfølgelig. Og så skal den danske model kunne følge med, som den har gjort det før. For hvis udviklingen får lov til at løbe fra os, så kan en stadig større gruppe mennesker komme til at stå uden for det organiserede arbejdsmarked. Alle dem, der arbejder på andre måder, end det vi mest har været vant til. Coronakrisen, og mange af jer vil kunne huske, hvor store diskussioner vi har haft om indretning af hjælpepakker i den forbindelse, har vist, at det vi i virkeligheden tidligere kaldte atypiske ansættelser, ja, dem er der kommet flere af. Måske har man noget som lønmodtager og noget som selvstændig eller noget midt imellem. Det gælder ikke mindst på kulturområdet. Og når det atypiske bliver typisk, så udfordrer det vores samfund på en helt anden måde. Derfor skal vi have løst også den her udfordring, så vi er klar til at gribe fremtiden. Virksomhederne skal selvfølgelig have mulighed for at finde nye forretningsmodeller og tiltrække investeringer. Men vi skal udvikle vores danske model, så det stadigvæk er et velorganiseret arbejdsmarked, at det er barsel og pension, arbejdsmiljø og en ordentlig løn, der er hele grundlaget. Og som samfund har vi brug for den unikke danske arbejdsmarkedsmodel, hvor arbejdsmarkedsparter tager et fantastisk ansvar for hele vores samfund. Tænk bare på de 17 trepartsaftaler, som er blevet indgået under coronakrisen. Tak til fagforeninger og arbejdsgivere for den store indsats. Den danske befolkning har en stærk tilknytning til arbejdsmarkedet. Og det er godt. Og langt de fleste unge tager også en uddannelse. Hvis man stiller 10 danskere op ved siden af hinanden, og de er imellem 18 og 59 år, så har de 8 af dem et job eller er i gang med en uddannelse. Der er mange i Danmark, der er med til at løfte. Og sådan skal det også være, for ellers hænger det ikke sammen. Hverken økonomien eller vores samfundskontrakt med hinanden. Der er desværre dele af befolkningen, der ikke tælles med i de positive tal. Og det gælder især kvinder, der har rødder i ikke-vestlige lande. Det er den tredje store udfordring, som jeg gerne vil uddybe i dag. Ud af 10 kvinder med baggrund i Mellemøsten, Nordafrika, Afghanistan, Pakistan eller Tyrkiet, er der kun 4, som er i arbejde. Kun 4. Det er for lidt. Og fra den her talerstol, der har statsminister efter statsminister efter statsminister sagt, at flere indvandrerkvinder skal i arbejde, uden at vi for alvor har fået løst problemerne. Og nu stiller jeg mig så op i rækken i dag. Med bevidstheden om, at lige præcis det her kommer til at kræve nogle svære beslutninger. Og også med det håb, at Folketinget, hele Folketinget, vil tage ansvaret på sig og den her gang få det løst. Og i den forbindelse, så er det jo ikke nok, hvis alle bare siger nej. Fordi vi nu igennem årtier har accepteret, at mange kvinder med indvandrerbaggrund er derhjemme i stedet for at have et job og bidrage aktivt til Danmark, så skal det ikke blive ved med at være sådan. Der har været et for stort fokus på alt det, man har ret til i Danmark, og for lidt fokus på det, man har pligt til. Og det siger jeg ikke mindst også i forhold til den diskussion, der kommer nu i forhold til ydelser. I stedet for kun eller primært at fokusere på, hvordan vi indretter kontanthjælpssystemet, så handler det vel først og fremmest om at få flere i arbejde. Og derfor, hvad med om vi vender hele tankegangen og lægger til grund, at alle voksne i Danmark selvfølgelig kan arbejde? Så vil der være få undtagelser på grund af funktionsnedsættelser eller sygdomme, der ikke kan. Men hvad med om vi vender den rundt og tænker og siger og forankrer, at selvfølgelig kan alle voksne i Danmark som udgangspunkt arbejde og bidrage. Og at vi som samfund udtrykker den forventning klart. Vi står lige nu for foden af et økonomisk opsving. Og det er nu, vi har muligheden for at trække mange flere ind på arbejdsmarkedet. Og insistere på,
at hvis man får ophold i Danmark, så skal man forsørge sig selv. Og hvis det i en periode, som mod forventning alligevel ikke kan lade sig gøre, så vil regeringen foreslå, at man til gengæld får sine ydelser, som det helt klare udgangspunkt, får pligt til at bidrage med, hvad der svarer til en almindelig arbejdsuge på 37 timer. Møder man ikke op, så får man ikke sin betaling. Den arbejdslogik, den skal etableres i ydelsessystemet. Med andre ord, fremtidens Danmark skal bygges nu. Vi skal have hænder og hoveder nok, og vi skal være dygtige nok til at løse de opgaver, vi har foran os. De reformer, vi kommer til at fremlægge, kommer til at kræve ganske meget af os alle sammen. Men vi har også rigtig meget på spil, og vi har meget at vinde. Når vi ser en 5-10 år frem, så vil den digitale revolution forandre arbejdsmarkedet og virksomhederne. Det kommer til at stille igen helt nye krav til vores uddannelser. Efterspørgselen på grønne omstillinger vil stige, og grønne løsninger, der åbner sig nye og attraktive markeder. Den fremtid ligger godt til for Danmark. Vores stærke position på digitalisering, som alle danskere dagligt mærker, når man skal testes eller nu heldigvis vaccineres, skal understøttes af en ny digitaliseringsstrategi for første gang både for den offentlige og den private sektor. Og vi har behov for en langsigtet, bred og ambitiøs plan for at imødegå de trusler, der er på cyberområdet. De stolte produktionsvirksomheder i Danmark, der skaber arbejdspladserne og væksten i alle dele af landet, ved at sælge topkvalitet ud i verden. I skal have de bedste vilkår. I skal have bedre vilkår. Danmark var, Danmark er og skal fortsat være et produktionsland. Ligesom Danmark er rigt på små, selvstændige servicevirksomheder, og jer, der har skabt en lille virksomhed fra bunden og måske har et par ansatte, I har ikke haft det let under den her pandemi. I fortjener også mere anerkendelse end den, I ofte oplever at få. I er en afgørende del af erhvervsstrukturen i Danmark. Regeringen vil derfor se bredt på, hvordan vi styrker Danmarks konkurrencekraft. Ny viden og erhvervsliv skal knyttes tættere sammen. Derfor har vi øget forsknings- og udviklingsfradraget for virksomhederne, hævet de grønne forskningsmidler markant. Med andre ord, erhvervspolitikken er helt central for Danmarks økonomiske politik. Fremtidens teknologier, eksporten, arbejdspladserne. Vi herhjemme lever af alt det, I andre udretter i verden. Heldigvis er mange andre lande end Danmark nu ved at lægge den værste krise bag sig. Coronaens åg kan rystes af vores skuldre. Eksportmarkederne er på vej tilbage, og danske virksomheder skal være klar. Det er nu, det gælder. Vi har et solidt udgangspunkt for at komme videre. Vi valgte at føre en konsekvent krisepolitik, en ekspansiv finanspolitik og en politik, der i al væsentlighed er anderledes end den, der blev ført efter finanskrisen. Det var klogt, og nu ser vi resultaterne. Dansk økonomi har klaret sig godt igennem krisen. Arbejdsløsheden er faldet, forbruget stiger, eksporten vokser, og næste år forventer vi den højeste økonomiske vækst i 15 år. Samtidig havde Danmark i 2020, på trods af coronakrisen, det relativt set laveste underskud på de offentlige finanser i hele EU, og Danmark har stadig den højeste internationale kreditvurdering, AAA-rating. Den økonomiske politik er ansvarlig. Der vil stadig være udgifter til at holde smitten nede. Til vacciner, når vi forventelig skal vaccineres igen, og måske igen og igen, investeringer i vores beredskab og til test, hvis det er nødvendigt. Og der vil givet stadig være behov for en målrettet indsats og hjælp til nogle brancher og et fagligt efterslæb, der skal indhentes. Men det står samtidig klart nu, at der ikke er behov for en egentlig økonomisk genopretning ovenpå corona. Opgaven er ganske enkelt en anden. Vi skal investere, gøre Danmark stærkere. Og når vi kan det, så skyldes det, og igen tak til hele Folketinget, de beslutninger, vi har truffet i fællesskab. Under pandemien har 330.000 mennesker været hjemsendt på lønkompensation. Virksomhederne har bidraget til noget af lønudgiften, medarbejderne med nogle feriedage, og indtil nu har staten udbetalt 17 milliarder til lønkompensation. Til gengæld har tusindvis af danskere ikke modtaget en fyreseddel.
Tænk, hvis vi havde gjort det modsatte. Tænk alle de udgifter, der havde været til dagpenge, til kontanthjælp, for slet ikke at tale om de menneskelige omkostninger, ved at det igen var de forkerte, der skulle betale for krisen. Risikoen for at miste fodfæstet på arbejdsmarkedet og aldrig komme tilbage, som vi har set det i andre krisehåndteringer. De omkostninger havde ikke været til at bære, hverken menneskeligt eller økonomisk. Og virksomhederne, de har nu den kæmpe fordel, at de ikke skal ud og ansætte nye medarbejdere. De skal ikke oplære forfra. De har stadig de gode, gamle, erfarne medarbejdere. Sagt med andre ord, så har vi nu opnået en konkurrencefordel over for mange andre lande. Det skal vi udnytte og skabe det, der kan blive et unikt væksteventyr. Jeg ved, at dansk erhvervsliv er klar til at rykke. Det skal hele Danmark være nu. Og i vores øjne er det her den primære opgave. I dag har jeg taget fat på tre vigtige og svære samfundsudfordringer. Vi kommer til i løbet af sommeren at præsentere flere vigtige udfordringer. Vi vil den her gang tillade os at bruge tid på at dvæle ved præcis udfordringsbilledet og finde de bæredygtige svar på fremtidens udfordringer. Og vi kommer i øvrigt ikke til at hævde, at vi har alle svarene, men vi vil finde dem gerne sammen med jer. Og jeg håber, at alle vil tage del i den debat. Et andet sted, hvor vi skal invitere, og hvor vi ønsker at invitere til et endnu tættere samarbejde, er i rigsfællesskabet. Den globale interesse for Arktis og Nordatlanten er stigende. I rigsfællesskabet har vi et fælles mål om lavspænding i Arktisområdet, og lige nu er den målsætning under pres. Det skal vi forholde os til sammen. Jeg glæder mig over, at vi er enige om at passe på vores åbne og demokratiske samfund, og vi derfor er nødsaget til at sætte det nødvendige værn op imod dem, der ikke vil os det godt. Fundamentet for vores sikkerhed udgøres af samarbejdet med USA og i NATO. Noget alle parter i rigsfællesskabet havde lejlighed til at drøfte med USA's udenrigsminister Blinken, da han besøgte Danmark og Grønland for nylig. Men i den nuværende og fremtidige sikkerhedspolitiske virkelighed er truslerne sjældent så entydige, som de var engang. Ofte vil de gå på tværs af politikområder, og det betyder, at det kan blive vanskeligt at skelne mellem det, der er et grønlandsk, færøsk og dansk ansvar. Det stiller nogle store krav til alle os i rigsfællesskabet. Om tættere dialog, endnu mere samarbejde, også på udenrigs-, sikkerheds- og forsvarsområdet. Det inviterer regeringen til. Jeg ser frem til fortsat at udvikle samarbejdet i rigsfællesskabet i tæt dialog med det færøske landsstyre og Grønlands nye naalakkersuisut. Og sammen med de nordatlantiske mandater her i Folketinget. Tak til jer for et godt samarbejde, og så glæder jeg mig i øvrigt selv til et gensyn med både Færøerne og Grønland, så snart coronasituationen tillader det. Det var ord om fremtiden. Men når man nu har talerstolen, så lige et lille tilbageblik på hæsblæsende to år. 185 aftaler er der blevet indgået hen over midten i dansk politik. Aftaler om grøn omstilling, om økonomi, om velfærd og vores danske håndtering af pandemien. Tak til alle partier for et godt og bredt samarbejde. Danmark stod samlet, da det virkelig galt. Og selvfølgelig en særlig tak til SF, til Det Radikale Venstre og til Enhedslisten. For to år siden satte vi os sammen her i Folketinget og skrev vores fælles vision for en mere retfærdig retning for Danmark. Tænk, det kun er to år siden, der er sket ganske meget på de to år. Vi lovede hinanden, at vi ville gå foran i klimakrisen. Vi satte et mål i skubbet os, som mange dengang kaldt urealistisk, men som har vist sig, og tak for det, at være den ambition, der driver den grønne omstilling fremad i hele Danmark. Energiøer, arbejdet med CO2-skat, en natur- og biodiversitetspakke, stop for olie i Nordsøen, tredobling af afgiften på bæreposer og engangsservice, genanvendelse af affald, flere elbiler, og senest har vi foreslået skærpede regler for miljøzoner i byerne. Listen, den er lang. Der var længe en diskussion om hockeystaven. At vi først tæt på år 2030 skulle træffe de svære beslutninger.
Her, kun et år efter, at vi vedtog klimaloven, der har vi allerede truffet beslutninger, som sammen med landbrugsudspillet, som vi skal have forandret på plads, selvfølgelig, og erhvervslivets beslutninger, bringer os næsten halvdelen af vejen. Halvdelen på kun omkring et år. Og oven i det har vi nu indgået en aftale om et ambitiøst mål allerede i 25. Hvis der nogensinde har været en hockeystav, så kan vi vist nu konstatere, at den er knækket. Vi lovede også at styrke vores velfærdssamfund. Det er en stor opgave, men vi er kommet godt i gang. Minimumsnormeringer til børnene, 1000 nye sygeplejersker har vi afsat penge til, løft af psykiatrien, kommunale budgetter med mere plads til velfærd, når der kommer flere børn og flere ældre, i øvrigt senest bedre rettigheder og mere tryghed til de allermest udsatte børn. Vi sagde før valget i fællesskab, at pengene skal følge med, når der kommer flere børn og ældre. Det har vi leveret. Og vi har derudover også leveret milliardinvesteringer i noget af det allervigtigste, nemlig uddannelse. Skal vi lige tage den liste også? Vi har afskaffet omprioriteringsbidraget. Vi har gjort op med uddannelsesloftet. Vi har afsat penge til flere lærere i folkeskolen. Vi har investeret i opkvalificering og efteruddannelse af ufaglærte, i bedre ungdomsuddannelser og flere studiepladser her undervejs i krisen. Derudover så har vi sat gang i oprensningen af generationsforureningerne. Vi har sikret bedre barselsvilkår til de selvstændige. Og seks, det skal altid være baseret på samtykke. Det skrev vi i forståelsespapiret. Hvor står det nu? Nu står det i lovgivningen. Der er meget, vi kan være stolte over. Danmark står stærkt, men vi kan mere end det. Og i dag er måske en meget god dag til at huske hinanden på, hvorfor Danmark er blevet et af de rigeste og mest trygge lande i hele verden. Dengang vi stod efter en anden alvorlig og endnu større krise, nemlig krigen, der tog Danmark fat. Erhvervsudviklingen tog form, industrien voksede, danske virksomheder kom ud på eksportmarkederne, og kvinderne strømmede ud på arbejdsmarkedet. Alt det var kun muligt, fordi der dengang var politikere, der traf beslutninger om fremtiden, som baserede sin beslutningskraft på investeringer, velfærd, uddannelse og mennesker. Ud fra en fælles erkendelse allerede dengang om, at jo flere der er til at trække, og jo flere der er dygtigere, så bliver samfundskagen større. I 90'erne, der kommer så den nye, moderne, offensive erhvervspolitik. Arbejdspladser etableres med den aktive arbejdsmarkedspolitik med fokus på ret og pligt, kommer tusindvis af mennesker i arbejde. Og fordi man dengang satsede på uddannelse, ja, så kunne nogle af dem, der mistede deres fag på grund af udviklingen, gå ind i et nyt. Og i 90'erne blev grundlaget for den grønne og det grønne eventyr også lagt. Nu kan vi stå sammen om at skrive det næste store kapitel for vores land. Vi kan vende afvikling til udvikling, hensigter til handlinger. Vi har vist nu igennem 2 år, at politik gør en forskel. Vi skal tage ansvaret på os og udfordre os selv og hinanden, gennemføre de nødvendige og store omfattende investeringer i Danmarks fremtid. En høj andel af befolkningen, som arbejder, uddannelse til samfundets behov, et erhvervsliv i omstilling og med udsyn til verden. Jeg vil gerne have lov til i dag at ønske Folketinget og alle andre i Danmark en velfortjent sommerferie, når vi kommer dertil. Det varer lidt endnu. Og efter sommerferien får vi igen travlt. Jeg håber, at alle vil byde ind i det omfattende reformarbejde, vi nu går i gang med. Vi skal træffe de beslutninger, der vil stille Danmark så stærkt som overhovedet muligt. Hvor vi er som land og som samfund om 10 år, det bestemmer vi selv. Tak til statsministeren. Det er sådan, at der er en række, der har bedt om kort bemærkninger, men det er ikke muligt nu. Men rolig. Om et antal timer vender statsministeren tilbage, og så er der mulighed for kort bemærkninger. Så nu går vi i gang med forhandlingerne, og først er det ordføreren for forespørgerne, hr. Jesper Petersen, Socialdemokratiet. Du brugte ikke den.
Sådan. Vi starter med de vorfra, ikke? Ja. Ja. Med en fælles jætteindsats har Danmark taklet corona. Og med pandemien under fortsat kontrol kan vi løbende tage nye skridt, der bringer os tættere på den hverdag, vi kender og savner. Stadig flere bliver vaccineret. Og selvom forårets temperaturer har benyttet sig af hockeystavsmodellen, som en vittig sjæl skrev forleden, så lysner og luner det for os som samfund og som borgere. For nylig mistede vi Johannes Møllehave, som gennem sit liv har delt gavmildt ud af humor og livsbegejstring. Højskolesangbogen rummer for eksempel Møllehavesalmen Denne morgens mulighed. Første vers lyder: Denne morgens mulighed. Vi har luft i vore lunger. Hænder, øjne, ører, tunger, levende og glade unger, denne morgens mulighed. Også i den salme er der livshyldest og kærlighed hos Møllehave. Og i en oversættelse til hverdagen i folkestyret, så kan linjerne også være en påmindelse til os her om vores konstante muligheder for at præge samfundet. Vi styrede igennem den værste coronakrise på vores måde. Og vi har hele tiden nye muligheder at gribe for at forbedre og påvirke vores samfund, sætte retning og gavne vores land. Der er ikke bare én bestemt udvikling. Politik og vælgernes dom på valgdagen skal gøre en forskel. Der vil være et før og efter corona i Danmark. Kampen mod pandemien har været hård, men danskernes fælles indsats har båret frugt. Vi kan nu se, at Danmark er et af de lande, der kommer bedst gennem corona. Både hvad angår sundhed og hvad angår økonomi. Vi er et af de få lande, der reelt ikke havde overdødelighed i 2020. Og trods frygt for de økonomiske konsekvenser af nedlukningen, har dansk økonomi klaret sig bedre end mange af de lande, vi normalt sammenligner os med. Ledigheden er igen på omtrent niveauet før corona. Som statsministeren sagde, næste år ventes den største vækst i 15 år. Det skyldes danskernes fælles indsats og sammenhold under pandemien. Men det skyldes også et stærkt politisk lederskab og et samarbejdende folkestyre. Vi greb muligheden for at holde antallet af døde nede og undgå overbelastning af sundhedsvæsenet. Og vi kunne politisk gøre meget for at mindske dybden af den efterfølgende økonomiske nedtur. Vi greb muligheden. Det gælder senest aftalen om genåbningsplanen, som løbende udmøntes. Næsten hele Folketinget står bag den og tager ansvar for den kontrollerede genåbning. Vores solidariske samfundsmodel bestod altså også denne stresstest. Vi fik gavn af den udbredte tillid i vores samfund. Evnen og viljen til at vise samfundssind og samarbejde mellem partier, parterne på arbejdsmarkedet, mellem offentligt og privat, og i det helt konkrete mellem mennesker i hverdagen. Hurtigt var vacciner klar, som hver dag giver flere trygheden og friheden ved at være beskyttet mod corona. Så vi rykkede sammen i bussen, kæmpede en hård kamp. Der blev lidt mange afsavn, men vi lykkedes. Og den slags erfaringer kan vi vokse af som mennesker og som samfund. På lørdag er det grundlovsdag. Grundloven og folkestyret fylder 172 år. Og dagen er også toårsdagen for det siddende flertal i Folketinget. Vi er halvvejs gennem valgperioden, og også sideløbende med corona er der sket rigtig meget. Samtidig har vi mere at gøre foran os muligheder at skabe og gribe. Op til valget for 2 år siden var klimaet et af de store spørgsmål. Socialdemokratiet gik til valg på at gøre Danmark til en grøn stormagt og bringe os stærkt fremad i klimapolitikken. Med et bredt flertal har vi siden vedtaget verdens mest ambitiøse klimalov, som forpligter os til at reducere udledningen af drivhusgasser med 70% i 2030. Og for nylig har regeringen sammen med sine støttepartier aftalt et ambitiøst delmål på 50-54% reduktion i 2025. Vi vil reducere vores udledninger, samtidig med, at vi bevarer konkurrenceevne og arbejdspladser i Danmark. Regner vi landbrugsudspillet med, har Folketingets flertal nu anvist halvdelen af vejen til målet. På en måde, som hverken øger uligheden eller gør os fattigere. Det har hele tiden været Socialdemokratiets ambition at sikre en ansvarlig grøn omstilling, som er et attraktivt eksempel til efterlevelse for resten af verden. Og halvvejs gennem valgperioden kan vi konstatere, at vi er i fuld gang. Før valget sagde Socialdemokratiet, at vi ville sætte velfærd først. Det har vi gjort. Vi har fastholdt en stram udlændingepolitik, og tilstrømningen er ganske lav i disse år. Vi har lykkedes med at lave en udligningsreform, der fordeler ressourcerne mere retfærdigt. En opgave, den tidligere regering måtte opgive.
Nogle sagde, det var umuligt at gennemføre en ny ret til tidlig pension for Arne og hans kolleger. Men det Venstre kaldte Danmarks historiens største bluffnummer, havde alligevel hold i billetterne. Til gavn for tusindvis af nedslidte lønmodtagere de kommende år. De årlige besparelser på uddannelse og kultur er droppet. Og vi sikrer med disse års finanslov og kommuneaftaler, at velfærden ikke udhules, når vi bliver flere børn og flere ældre. Faktisk udbygger vi velfærden. Pengene er på plads til at ansætte flere sygeplejersker og flere lærere. Vi har prioriteret minimumsnormeringer og sat penge af til et løft i ældreplejen. Så det er en glad socialdemokrat, der står på talerstolen i dag. Og selvom jeg egentlig også er en beskeden mand, mener jeg godt, at vi kan klappe hinanden på skulderen og være stolte af, hvad vi i fællesskab har udrettet her i Folketinget. Som statsministeren sagde, så er stoppet på halvvejen også anledning til at se frem. Det sidste år har været helt usædvanligt, men den gradvise genåbning markerer på mange måder en ny start. Der er mere at gøre og nye muligheder at gribe for at styrke Danmark og vores velfærdssamfund. Vi tager en lang debat i dag, og så nærmer sommerferien sig jo lige så langsomt. Og skal man pakke en bog i stramtasken, så kan jeg anbefale Stine Pilgaards Meter i sekundet, som i sidste uge vandt de gyldne laurbær. Bogen er en velskrevet og morsom skildring af den tilflyttende nybagte mors møde med Vestjylland, højskolemiljøet og landsbysamfundet Velling. Med en del historie om, hvor svært hovedpersonen har ved at tage kørekort, hvilket jo bare er virkelig upraktisk i Vestjylland. Byens motto, vi vil i Velling, går igen. Og det udtrykker den livsnerve og energi, der er i mange små samfund, som det, der skildres i bogen. Desværre er det i mange dele af Danmark blevet sværere at skabe fremgang og lykkes med det, man vil. Flere årtier centralisering har trukket Danmark skævt, også med politisk medvirken. Men vi har jo mulighed for at sætte en ny retning og præge udviklingen, gavne hele landet og få Danmark i bedre balance. Derfor præsenterede regeringen sidste uge udspil, som skal styrke udviklingen i alle landsdele. Både i de største byer, i provinsbyerne og landdistrikter. Vi skal have renere luft i byerne og flere idrætsfaciliteter i hovedstaden. Genoprette uddannelsesbalancen, så flere får adgang til at tage en uddannelse i nærheden af, hvor de vokser op. Virksomheder skal have lettere ved lokalt at få den kvalificerede arbejdskraft. Tilsvarende vil vi gøre det nemmere for familier med sunde økonomier at låne til en bolig der, hvor der er længere mellem husene og færre nuller på kvadratmeterpriserne. Ved at skabe rammerne for vækst, udvikling og det gode liv i hele Danmark, kan vi byde centraliseringen trods, og det skal vi ture. Nok er vi et lille land, men vi kan godt drømme stort. Jantelovens eget land har for længst bevist, at vi er noget. Og pandemien har skabt en ny bevidsthed om, hvem vi er og hvad vi kan. Hvad der er rigtig vigtigt for os hver især som mennesker, og hvor vores samfundsmodel giver os store fordele, når krisen rammer os. Nu skal vi bruge de kommende år på at gøre Danmark endnu stærkere. Med forbedringer af den fælles velfærd, økonomisk fremgang, investeringer i opkvalificering og uddannelse, omfattende grøn omstilling, afbureaukratisering, decentralisering og meget mere. Vi har en ny morgens mulighed at gribe. Tak for samarbejdet på forskellig vis til alle partier, og for debatter og aftaler i årets løb. Jeg ser frem også til dagens debat, og jeg skal med det samme foreslå denne vedtagelsestekst på vegne af Socialdemokratiet, Radikale Venstre, SF og Enhedslisten. Folketinget konstaterer, at der i denne folketingssamling er taget vigtige skridt, der udvikler Danmark i en grønnere og mere retfærdig retning. Herunder vedtagelsen af et ambitiøst klimamål for 2025. Partierne udtrykker tilfredshed med det brede samarbejde, der har præget håndteringen af coronakrisen. Danmark er blandt de lande, der har klaret pandemien bedst, både sundhedsmæssigt og økonomisk. Danmark skal bringes bedst muligt ud på den anden side af krisen på en økonomisk ansvarlig, retfærdig og bæredygtig måde. Det kræver investeringer i velfærd, uddannelse, arbejdspladser, den grønne omstilling og øget beskæftigelse. Folketinget skal arbejde for at styrke vores solidariske samfundsmodel, mindske den økonomiske ulighed og bekæmpe børnefattigdom. Vi ønsker ligeledes at træffe beslutninger, der gør, at Danmark hænger bedre sammen på tværs af landet, samt at de opstillede klimamål indfries. Tak for ordet. Tak for det, og det vil nu indgå i den videre debat. Og så vil jeg bare lige minde om rammen, som jo i øvrigt er sendt ud fra præsidiets side. Det er sådan, at ordførerne har 10 minutter, og derefter er der 45 minutter til kort bemærkninger
Og de bliver fordelt på den måde, at det først er ordførerne for de enkelte partier, som får mulighed for spørgsmål, og derefter bliver de fordelt ud til øvrige efter forholdstalsmetoden. Og derfor er det først til en kort bemærkning af hr. Jakob Ellemann-Jensen, Venstre. Værsgo. Tak for det, formand, og tak for en rigtig god tale til hr. Jesper Petersen. Særlig begejstret er jeg selvfølgelig for Møllehave-citatet, som jeg synes er fint, og også for boganbefalingen om livet i Venstreland, som hermed er taget til efterretning. Det er altid godt at blive klogere på. Hvis man drager i den retning, så kommer man undervejs her fra Christiansborg til et sted, der hedder Kærshovedgård. Og på Kærshovedgård, der har vi nogle udfordringer, det tror jeg er bredt anerkendt her i Folketinget. Og før folketingsvalget i 2019, der sagde den senere statsminister, fru Mette Frederiksen, at, og jeg citerer, der skal komme et nyt udrejsecenter, uanset hvad. Sidenhen så droppede regeringen så planerne om et udrejsecenter på en ubeboet ø, det som VLAK-regeringen havde lagt frem. Og senest så har regeringen så sagt om udrejsecenteret på Kærshovedgård, at det må forløbigt blive, hvor det er. Det er ikke nogen hemmelighed, at det synes vi er en dårlig idé. Så jeg skal bare høre, hvornår kommer der et nyt udrejsecenter? Ordfører, værsgo. Jeg har godt bemærket, at hr. Jakob Ellemann-Jensen var meget optaget af den debat, og jo også indfandt sig i Langeland, på Langeland. Jeg er ikke helt klar over, om hr. Jakob Ellemann også dagen efter tog til Kærshovedgård og naboerne i området deromkring og fortalte, at han havde sat en kæp i hjulet for det forslag, regeringen kom med om at placere udrejsecentret et andet sted. Og det må jo høre med. Altså, når man vil stille op med bannerne på Langeland, så må man vel også bagefter tage til Bording og andre nabolag. Og det er fint. Og det indebærer jo altså så også, at den besked, man må give til dem, at regeringens forslag ikke kunne gennemføres, fordi man selv blokeret for det. Der er et forslag, et gennemtænkt forslag til, hvor der kunne være et nyt udrejsecenter. Det har man ikke ønsket at benytte sig af. Og jeg ved ikke, altså hr. Jakob Ellemann, om han tror, at regeringen er egenrådig eller magtfuldkommen eller et eller andet, men vi kører jo ikke bare hen over et flertal i Folketinget. Altså, hvis flertallet i Folketinget siger, at det ikke skal ligge der, så er det jo... Så bliver der lyttet til det. Hr. Jakob Ellemann, værsgo. Der bliver trukket lidt på smilebåndet hernede, som man kan høre. Det er jo en helt afsindelig tanke, at regeringen skulle være egenrådig og magtfuldkommen. Hvem skulle dog kunne få den efter det her seneste år? Nå, jeg tog faktisk til Kærshovedgård. Det var der måske andre, der også burde have gjort. Men det gjorde jeg, fordi regeringen jo ikke har leveret en løsning på de menneskers udfordringer, som bor i det område. Og den her med, at tro, man kan sidde i regering, og så når der er et flertal mod en, bare slå ud med armene og sige, jamen så er det sørme ikke vores problem. Sådan fungerer det ikke. Man skal levere løsninger, især når man har lovet det. Og det minder mig om noget, som den nuværende statsminister sagde før folketingsvalget igen, og det var, og jeg citerer, kommer der ikke en bedre idé, så er det Lindholm, der arbejdes videre med. Nu viste det sig at være en dårlig idé med Langeland. Har man så tænkt sig at arbejde videre med Lindholm? Ordfører, værsgo. Jakob Ellemann kender jo godt svaret på det spørgsmål. Og i Lindholm er der også naboer. Man får det lidt fremstillet som om, at det er sådan en øde ø langt ude i Stillehavet. Du kan jo godt tage sådan en lille tur til Kallehave eller Stege og prøve at kigge ud på vandet og se, hvor langt væk der er. Og lige i hu kommer forpligtelsen, som Venstre selv mødte, om at der skal gå færger derfra, fordi det ikke må være en indespærring. Og dermed så er rejsen jo mange gange dagligt direkte derover. Så der er ikke noget godt sted at placere det. Men regeringen havde gjort sit hjemmearbejde, lavet en grundig afdækning af i ministeriet, hvad der var af fornuftige muligheder, kommet med et forslag, som Venstre har blokeret for. Og så står vi, hvor vi står. Så er det her Kristian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Værsgo. Regeringen havde gjort sit hjemmearbejde. Altså, det bliver da mere og mere desværre morsomt at lytte til hr. Jesper Petersen. Altså, lørdagen forinden man meldte ud, at man skulle flytte til Holmegård på Langeland, der havde man købt en ejendom til 13,5 millioner kroner. Der er prissat til mellem 5 og 6, der sidst blev handlet til omkring 7, lige før finanskrisen, der boligmarkedet må forventes at være rimelig højt. Det virker da, som om regeringen i den grad ikke har gjort sit hjemmearbejde. Og fordi regeringen kommer med en rigtig, rigtig elendig idé om et udrejsecenter på Langeland, som vil smadre udviklingen på Langeland, så er regeringen der stadigvæk forpligtet på sit valgløfte til borgerne, til danskerne i Midtjylland, om at finde en placering til et nyt udrejsecenter. Så i stedet for at spille fornærmet, hr. Jesper Petersen, det er jo helt tydeligt, når regeringen ikke får sin vilje, så læner man tilbage og spiller fornærmet. Så kom dog i arbejdstøjet og sørg for at give danskerne indfri det valgløfte, give danskerne det nye udrejsecenter, I har lovet. Ordfører. Det er jo i virkeligheden ministerens beslutning at placere det.
Og det valgte den tidligere regering, altså jo Venstre-regeringen, ledet Venstre-regeringen, at placere et udrejsecenter på Kærshovedgård. Det er ikke os, der har placeret det der. Det er en tidligere regering, der har placeret det i Kærshovedgård. Så har vi nu et andet forslag til, hvor det skulle ligge henne. Jamen, og det var dengang jeres beslutning, og den traf man, og fik man lov til at føre ud i livet. Vi har et forslag til, at den kan ligge et andet sted, og man kan aflaste de borgere i Midtjylland. Og det kunne regeringen godt jo bare føre igennem, men et flertal i Folketinget ville det anderledes. Og så jo, der er afsøgt forskellige muligheder, og man har fundet frem til, at det her var den mindst ringe. Men det er den mindst ringe. Altså allerhelst, så skal de mennesker jo forlade Danmark og ikke være her. Men der er nødt til at være et udrejsecenter. Og der var fundet et sted, der kunne aflaste naboerne omkring Kærshovedgård. Den valgte et flertal i Folketinget at sige til regeringen, den må I ikke tage den mulighed. Og så står vi så, hvor vi står nu. Og der kan jo diskuteres videre, men vi er kommet med vores forslag. Hr. Kristian Thulesen Dahl. Ja, I er kommet med et rigtig, rigtig dårligt forslag. Og fordi der så er et flertal i Folketinget, der udtrykker, at det var et dårligt forslag, så læner I tilbage og spiller fornærmet. Altså, det er jo det, der er tale om. Og så, fordi Folketinget får ikke indsigt i de forskellige undersøgelser, der nu har været de sidste 2 år af mulige placeringer for et udrejsecenter. Det har I jo foreløbig nægtet, regeringen foreløbig nægtet at give Folketinget. Vi har indkaldt til samråd om baggrunden for købet af Holmegaard. Vi har fået tilbudt samrådet, jeg tror i månedsskiftet juni-juli. Altså lige før, måske endda 1. juli, hvis jeg husker rigtigt, så kan vi få et samråd på måske en time med den ansvarlige minister, som kan fortælle om baggrunden for købet af Holmegaard. Det er den måde, man behandler Folketinget på. Og så stiller man sig op her og siger, nu har man gjort arbejdet, man har jo foreslået Langeland, og når nu flertallet ikke vil det, ja, så kan vi ikke komme videre, så må borgerne i Midtjylland bare finde sig i, at de her dømte kriminelle udlændinge, de fortsat er der. Kan Jesper Petersen ikke godt selv høre? Det lyder ikke super, super smart. Ordfører. Altså, vi havde forslaget og beslutningen klar om, at det skulle placeres i Langeland, på Langeland. Og fortsætter jo så nu med de tiltag, man kunne tage, som vi vil tage, for at gavne naboerne, hvor udrejsecentret så er fortsat, fordi et flertal i Folketinget ville det modsatte. Det er ikke noget med at være fornærmet. Det er jo bare at erkende, at hvis et flertal i Folketinget ser sådan på det, så efterlever vi det. Og det var jo det, man gjorde, da man meldte sig ind i den debat. Og så vil jeg advare imod at ligesom åbne posen for 6-7 andre, eller hvor mange det nu er, gode steder til, hvor man lige synes, man kunne lægge dem henne. Tak. Det vil da være en spændende debat at have for alle de områder, hvor skal pilen nu pege hen. Det vil være en dårlig idé at gøre det. Tak for det, hr. Jesper Petersen. Så er det hr. Carsten Hønge. Værsgo. Hvad blev der af dagpengene, hr. Jesper Petersen? I årevis er det gået den vej, hønsene skraber, nemlig tilbage. Og hvis den her udvikling fortsætter, så allerede i 2025, så vil dagpengene udgøre ca. 44% af en gennemsnitsløn for arbejderne. Det her, det sender bølger af utryghed ind i 10.000 vis af hjem. Ikke kun hos de ledige, men også hos de mange lønarbejdere, som frygter at få lønsedlen skiftet ud med et dagpengekort. Så altså, hvornår er det, vi kan høre, at Socialdemokraterne har nogle ambitioner på det her område? Det nytter ikke noget, man bare sidder på hænderne. Det, jeg godt kunne tænke mig, det var at høre, vil regeringen sætte sig i spidsen for en genopretningsplan af trygheden på arbejdsmarkedet? Ordfører? Jeg mindes, at det ikke er første gang, vi, hr. Carsten Hønge og jeg, har den her udveksling ved en debat som den her. Og jeg synes, det er al ære og respekt værd, at man holder fast i en mærkesag. Men dermed er det jo også kendt, at regeringen og Socialdemokratiet er bevidste om den udfordring og den bevægelse, der sker i forhold til dækningsgraden. Men det er jo også kendt, at vi har valgt at prioritere nogle andre ting, og der ikke endnu har ligget den tilstrækkelige finansiering, som vi synes, der skulle være for at kunne gennemføre et forslag, som det SF er kommet med. Og det er jo sådan en debat, vi kan fortsætte, men jo altså ikke noget, hvor vi endnu har opnået en enighed, men en bevidsthed om den problemstilling, og også en invitation til at komme med forslag, hører jeg fra beskæftigelsesministeren, det er, vil jeg gerne gentage her. Hr. Carsten Hønge. Altså i det her spørgsmål ligger SF jo fuldstændig på linje med de forslag, som fagbevægelsen har lagt frem, en samlet fagbevægelse, som tydeligt kan se alarmsignalerne. Og finansieringen, der har vi så også foreslået, at man justerer på rentefradragsretten. Men pointen er bare, at de her sølle dagpenge, de rammer jo ikke kun i de her familier, hvor indkomsten bliver halveret. Tryghed er forudsætning for den dynamik og den fleksibilitet, vi har på arbejdsmarkedet. Det, at det gør det let at starte egen virksomhed, det, der gør det let at udvide og indskrænke arbejdsstyrken, fundamentet for det er tryghed.
Så derfor, det man leger med her, vil ikke rette op på det. Der leger man med ilden for overhovedet at fastholde det arbejdsmarked, som vi kender. Det er det, som skaber guldæggene til velfærdssamfundet. Tak for det. Så får vi svar. Værsgo, ordfører. Ja, og det er jo en af grundene til, at der er grund til at være opmærksom på den problemstilling. Men jeg vil sige, det vigtigste overhovedet er jo selvfølgelig at føre en politik, der gør, at så mange er i arbejde som muligt. Så skal der være et godt sikkerhedsnet, og vi er opmærksomme på den problemstilling om dagpengene. Jeg synes ikke nu, vi er der, hvor hr. Karsten Hønge beskriver, at det kan ende, men selvfølgelig er det nødvendigt at være opmærksom på, at der er den sikkerhed, der skal være på vores arbejdsmarked. Så er det fru Sofie Carsten Nielsen, Radikale Venstre. Værsgo. Tak for det. Jeg var glad for, både fra ordføreren og fra statsministeren, at høre en masse gode ord om, hvad vi har brug for, om de udfordringer, Danmark står med. De ligner til forveksling dem, jeg selv bruger. De store økonomiske udfordringer, vi står med lige nu, den allerstørste er manglen på mennesker. Det gjorde vi faktisk også før corona. Det er ligesom om det, jeg satte en parentes om det. Så det, jeg hørte, var, at nu går vi i gang med reformarbejdet. Og derfor er spørgsmålet egentlig ret enkelt og håber jeg åbent. Hvornår går vi i gang? Hvornår er nu? Hvornår indfrier I det, I har lovet os? Men også det, som virkeligheden i den grad kalder på nu, der skal leveres mennesker til vores økonomi. Hvorfor? Jeg tror, for alle, der har hørt statsministerens tale, så er det jo absolut en prioritet for regeringen, faktisk det store nye arbejde, den store nye satsning på den anden side af sommerferien, at sætte gang i et reformarbejde, der ikke sådan kun nu og her, men også på det lidt længere sigt, 5-10 år frem, skal sige, hvor er det, vi skal styrke vores samfund herunder, sørge for mere beskæftigelse, og jo også sørge for mere kvalificeret arbejdskraft. Hele problemstillingen om manglen på faglærte er vanvittigt vigtig der. Så selve det at have den ambition, og vi ved godt, at der jo også er truffet en aftale om ret til tidlig pension, der gør, at vi efterfølgende har sagt, at der vil komme forslag til det også i år. Og det står vi ved. Men det er et arbejde, jeg håber, vi kan finde hinanden i, og altså levere. Ja, der bliver flere hænder på arbejdsmarkedet, men vi har brug for endnu flere. Sofie Carsten Nielsen, værsgo. Det er jeg meget enig i, og jeg tror egentlig ikke rigtigt, det er noget, man kan være uenig i, fordi det er jo et faktum derude, at der er brug for det, og det er der om 10 år, om 5 år, men også nu. Fordi økonomien er heldigvis, det skal vi jo glæde os over, i den grad på vej op. Vi bliver heller ikke uenige om opkvalificering. Jeg ved godt, hvem der slæder sig blå og gul for at få de finansieringer med i finanslovsforslaget, og det var ikke Socialdemokraterne. Men jeg er glad for, at vi endte der, og forhåbentlig skal vi ikke til at skære på uddannelse igen. Det, jeg bare godt kunne tænke mig et billede af, det er, hvad skal vi gøre for at skaffe den arbejdskraft? Værsgo, ordfører. Ja, diskussionen her har vi jo også så haft med hinanden, lige siden regeringen blev dannet faktisk. Og går man lidt tilbage, så vil man jo også se altså nogle lidt forskellige syn på det, men jo i hvert fald en enighed om det, vi har døbt anden generationsreformer, og som der pågår et kommissionsarbejde om nu. Og der er jo en række problemstillinger der om kvinder med ikke-vestlig baggrund, hvor beskæftigelsen er for lav, for mange unge, vi ikke får i gang, som statsministeren var inde på i sin tale også. Man kan gå fra deltidsarbejde til fuldtid og andre elementer, som dem, der allerede er på banen. Så er det fru Mette Abildgaard, Konservative Folkeparti. Det er Søren Pape. Undskyld, der har bedt om ordet, ikke? Ja, altså herre Søren Pape, ikke også? Er det ikke sådan? Jeg skal læse den først, det var derfor. Undskyld. Ja. Der er ingen, der forstår det ene, læse den først, men det er det, må jeg erkende. Der er lidt kuk i mit system heroppe. Herre Søren Pape, det bliver lige om lidt. Fru Maj Villersen, værsgo. Det er Valiskes, der har ordet her, ja. Værsgo. Det gik godt den her omgang. Det var en prøve. Værsgo. Tak for det. Ordføreren svarede netop, at sikkerhedsnettet er vigtigt, og talte også om velfærd i sin tale. Men virkeligheden er jo, at regeringen ikke engang har vel indkaldt til forhandlinger om dagpengene, så vi kunne blive enige om finansiering.
Og kernevelfærd handler også om, hvordan vi behandler nogle af de mest udsatte i vores samfund. Det handler om rigtige mennesker. Det er rigtige børn, der når forældre får fyresedlen, bliver meldt ud af håndboldklubben, som ændrer hele deres adfærd, fordi de måske siger, at de ikke kan komme til fødselsdag, fordi de ikke har råd til gaven. Og det trækker også spor helt ind i voksenlivet. Det bliver svært at gennemføre en uddannelse og har rigtig mange andre store konsekvenser. Og derfor så bliver vi bare i Enhedslisten nødt til at spørge Socialdemokratiet, hvordan det kan være, at man ikke mener, at det er en bunden opgave at løfte børn op af fattigdom. Mener Socialdemokratiet virkelig, at det ikke er et prestigeprojekt at sikre 40.000 børn, sikre, at de får et bedre liv her og nu, og at de bliver løftet op af fattigdom? Ordfører, værsgo. Der vil jeg sige, at jeg synes, fru Victoria Velasquez gør beskæftigelsesministeren uret i, hvordan kommentarer han har givet op til Ydelseskommissionen og afleveret sin rapport. Hvordan man skal forstå dem og i hvilken kontekst de er sagt. Vi er enige om, at vi skal have færre børn i den gruppe i Danmark, som har særligt lave indkomster, og hvor det præcis, som fru Victoria Velasquez beskriver, jo hæmmer dem i deres liv nu, men jo også kan gøre det langt ind i voksenlivet. Og det er jo derfor, vi med det samme to skridt efter regeringens dannelse sammen, og at vi jo så også har gjort det til en af pejlemærkerne for et nyt ydelsessystem, at det skal bidrage til, at vi har færre børn i den her gruppe af familier med særligt lave indkomster. Det vil vi. Jeg tror bare, det er vigtigt også at slå fast, at der er andre hensyn, også i en ydelseskommission, og at det sindssygt vigtige her jo er, at vi sørger for at få flere mennesker i arbejde, at de familier oplever, at deres forældre er i beskæftigelse. Vi er ikke uenige i, at folk skal i arbejde, men vi prøvede jo faktisk at give Socialdemokratiet en ekstra chance for at kunne adressere det, som beskæftigelsesministeren havde udtalt. Og der sagde statsministeren, at nu måtte vi se, hvilket flertal, der materialiserer sig. Det er svært ikke at tolke det som, at man ikke ser det som en bunden opgave, at vi skal løse det her problem. Derudover så har regeringen også sagt, at Ydelseskommissionen skulle arbejde udgiftsneutralt. Man har ikke engang taget de midler, vi har sat af til midlertidigt børnetilskud med, eller de forringelser Løkke-regeringen lavede. Ordfører, værsgo. Ja, jeg ved ikke, om der var et egentligt nyt spørgsmål, men vil godt bare jo gentage tilsavnet, hvor ingen skal være i tvivl, og tror jeg heller ikke er, at det for os er vigtigt at bekæmpe børnefattigdom. Det står også i den vedtagelsestekst, vi sammen lægger frem i dag. Og vi håber på at kunne lave en bred politisk aftale om et nyt kontanthjælpssystem på den anden side af sommerferien. Og om vi alle sammen kan mødes, det ved jeg jo ikke, men jeg vil virkelig ønske, at vi kan og få en bred aftale, så vi ikke hele tiden skal have nye debatter om kontanthjælpen i Danmark. Så er det hr. Søren Pape Poulsen, Konservativ Folkeparti. Tak for det, og tak til hr. Jesper Petersen for talen. Jeg har helt tænkt mig at skulle spørge lidt til reformer og økonomi og velfærd, fordi det synes jeg er meget interessant, men jeg er simpelthen nødt til at følge op på det her, Jacob Ellemann Jensen og Kristian Thulesen Dahl spurgte om. Fordi altså, man må beslutte sig for, hvilket argument man har. Udover at det var en enorm kynisk handling at placere det på Langeland, så har man jo stadigvæk en opgave som regering. Jeg hørte godt, at ministeren stod på den ene side i TV og sagde, jeg kan jo bare placere det, men jeg vil ikke gå imod flertal i Folketinget. Og på den anden side sagde, men hvad vil I så? Ja, det er vi jo så nogle partier, der har peget på. Hvad vil vi så? Det gjorde vi før sidste valg. Vi har også taget tæskene for det. Vi har fået de høvl, vi skal have, der hvor det skulle ligge, men vi besluttede os for det. Kærshovedgård ligger, hvor jeg er valgt. Så hvis jeg var lige så kynisk, så sagde jeg bare, lad det ligge på Langeland. Men det er simpelthen for langt ude, og det kan jeg ikke få mig selv til, for det er ikke i orden over for det lille ø-samfund. Men derfor har man jo stadigvæk 130 dybt kriminelle mennesker på Kærshovedgård, som I har et ansvar for at finde en placering til, fordi I er regering. Og hvis I ikke kan lide at være regering, så sig til, så er vi ind til flere, der nok skal hjælpe jer af med det. Tak for det. Ordfører, værsgo. Jamen det kan regeringen nu godt lide, kan jeg mærke på ministerne. Men det er lidt pudsigt også, at hr. Søren Pape Poulsen starter sin indledning på det her argument med at måske også ville have talt noget om økonomi. For det er jo et af problemerne, der var med det forslag, der kom fra den tidligere regering.
at det var rasende dyrt. Det var den årlige helårsindlogering på Dangleterre, som jeg husker det, det ville koste per indbygger, der skulle være på Lindholm. Hvor der også bor mennesker lige omkring. Og hvor det er et fatamorgana at gøre som om, at man ligesom har lukket dem ude på et eller andet Alcatraz og aldrig ser dem. Det passer ikke. Det var dyrere og havde også konsekvenser for mennesker. Så har der været på Kærshovedgård i mellemtiden. Dem vil vi hjælpe mere og bedre end det, der sker nu. Og vi skal sørge for at få flere af dem sendt hjem, og at de overholder de pligter, de har, som er på de centre, mens de er nødt til at være der. Det går jeg ud fra, at vi er enige om. Men det er Søren Pape Poulsen selv, der har forhindret regeringen i at komme med et nyt udrejsecenter sammen med sine kammerater. Så er det her Søren Pape Poulsen. Værum. Vi forhindrer ikke regeringen i noget som helst. Regeringen kan på det her område lige præcis gøre, hvad den vil. Og så må den slås med SF og andre om, at de kan få det pengene igennem på en finanslov. Men altså, nu hører jeg argumentet, og det hørte jeg også, da det blev svaret før, at når man nu ikke kan få det der, så lader vi det bare ligge, så kan vi ikke gøre mere ved det. Gælder det også andre politiske områder? Hvis regeringen spiller ud med en reform, der ikke er flertal for, så lader man det ligge. Hvis man spiller ud med noget på uddannelse, der ikke er flertal for, så lader man det ligge. Eller prøver man at gå videre? Prøver man at overbevise de mennesker, der har sat ind til regeringsmagten, om vi har faktisk et ansvar, vi skal have løst? Jeg er nødt til at sige, at de borgerlige partier har nul ansvar for det her. Vi har placeret det. Vi har kommet med et forslag. Vi har taget tæskene for det. Regeringen har bare blevet fornærmet og trukket sig tilbage. Så skal vi have svaret. Værsgo. Nej, det er ikke rigtigt, hr. Søren Pape Poulsen. Man har selv placeret det først i Kærshovedgård, hvor det ligger nu. Det gjorde man selv. Jeres ansvar, det er der, det er startet. Så kommer regeringen med et forslag til, hvor det så skal ligge. Og det er faktisk regeringens mulighed bare at sige, at sådan skal det så være. Men når flertal i Folketinget siger, at det skal I ikke gøre, så lytter vi til det. Og med det hører så ansvaret for, at den beslutning ikke kan gennemføres. Det kommer man ikke udenom. Tak for det. Så er det fru Pernille Vermund, Nye Borgerlige. Værsgo. Tak, og tak for ordførertalen. Danmark er ikke deres hjem. De har vendt os ryggen. De har forladt Danmark. De har tilsluttet sig Islamisk Stat. De har vedkendt sig terrorens ansigt. Det sagde statsministeren her i Folketingssalen for bare 3 måneder siden. Men den 18. maj, altså kort efter, så lavede regeringen en kovending, som sjældent er set større. Fru Mette Frederiksen falder nu danskerne i ryggen, henter IS-terrorister til Danmark og gør lige præcis det, man havde lovet danskerne ikke at gøre. Nemlig udsætter danskerne for en risiko for terror i vores eget land. Det er, set fra vores perspektiv, både et uselt og et uværdigt greb, og en ussel og uværdig måde at behandle danskernes sikkerhed på. Kan den socialdemokratiske ordfører forstå, at rigtig mange danskere er forarvet over regeringens beslutning, og at mange danskere føler sig utrygge ved, at man nu venter IS-terrorister til Danmark? Ordfører, værsgo. Altså alle, der har fulgt den debat og diskussion, vil jo vide, præcis som fru Pernille Vermund refererer det, at det ikke var Socialdemokratiets ønske eller holdning, at man skulle hente fremmedkrigerne tilbage. Dem, vi har kunnet tage statsborgerskabet fra, har vi gjort det med. Det var det ikke. Men når vi møder en sikkerhedsvurdering, der siger, at det for præcis den sikkerhed, fru Pernille Vermund påberåber og forsvarer, vil være et større problem at lade dem blive, fordi de er på vej ud af de lejre muligvis, at de vil have ret til at komme til Danmark, det kan man ikke stanse dem i, og det dermed udgør et større sikkerhedsproblem, hvis man lader dem være, end at tage dem tilbage og så træffe de foranstaltninger, der skal til. Det er det, der står. Og det kan vi som ansvarlige regering jo ikke bare lukke øjnene for, for så vil vi jo møde et berettiget argument modsat det, fru Pernille Vermund kommer med nu, om at vi ikke tog danskernes sikkerhed alvorligt. Men det er derfor, tak, at du ser skiftet. Fru Pernille Vermund, værsgo. Jeg anerkender ikke den præmis, at vi skal løbe nogen som helst risiko, eller nogen som helst form for risiko i forbindelse med fremmedkrigere. Sådan sagde statsministeren den 3. marts 2021. Der er intet nyt i vurderingen af, at de her terrorister naturligvis risikerer at blive mere farlige, mere radikaliserede, jo længere tid de opholder sig, hvor de er. Men helt ærligt, det der er sket, det er at regeringen har bøjet af fra venstrefløjen og Radikale Venstre. Det er, at regeringen har sagt, at vi vægter taburetter højere end danskernes sikkerhed. Hvor langt vil regeringen gå? Tak. Vil man også tage flere IS-terrorister? Så skal vi have et svar. Værsgo.
Jeg er simpelthen i tvivl, om fru Pernille Vermund har læst den rapport. Og også læst, hvad politiets efterretningstjeneste konkluderer. Nemlig, at det er mere usikkert at tage den nuværende situation, fordi forholdene i lejrene er blevet forværret, fordi der er en øget risiko for, at man kan komme ud af de lejre, og at de vil have krav på alligevel at vende tilbage, når de vil. Så er det mere sikkert at gøre, som regeringen nu har besluttet, end at lade dem være. Den konklusion burde fru Pernille Vermund have læst, og også tage bestik af, hvis hun vil danskerne det bedste. Så er det her Alex Vanopslagh, Liberal Alliance. Tak for det. Ordførerens parti bliver ofte, eller ordførerens regering, bliver ofte anklaget for at gå op i show, i spin, i politiske symboler og i kommunikationsstrategier frem for reel indhold og substans. Og den slags anklager synes jeg da ikke, vi skal sætte dem på regeringen. Og jeg vil gerne have ordførerens hjælp til at mane enhver spekulation om den slags til jorden. Et af de områder, hvor man er blevet anklaget for at showe og spinne, og ikke have noget reelt indhold, det var i forhold til statsministerens tur til Israel. Hun sagde, at der er ingen grund til at tage Israel, hvis man gerne vil have bedre vaccineproduktion i Danmark, så skal man da bare tage til Tyskland, der har de vaccineproduktion, der har de ikke i Israel. Og jeg synes, at det er utilstedeligt, at folk kommer med anklager om, at det bare var spin og kommunikationsstrategi. Så jeg vil egentlig høre ordføreren, hvad har man konkret fået ud af den tur til Israel, og hvordan kan vi se det i det daglige arbejde i dag? Ordfører? Ja, helt umiddelbart var der jo en sparring der med lande, som ligesom Danmark havde en vis succes på vaccineområdet, ikke mindst Israel, men jo også Østrig, som vi talte med. Og der er der jo så en anledning til udveksling og samarbejde med lande der ikke for Israels vedkommende dukker op i EU-kredsen, ligesom vi har haft samarbejde med New Zealand og samtaler med Sydkorea og andre, hvor man jo der altså drager erfaringer fra pandemien og i det her tilfælde vaccinationsudrulningen. Og jo så nogle aftaler, der på lidt længere sigt kan vise sig at have gavn. Og sådan er det jo nogle gange, at der lægges nogle spor ud, og at vi så sidenhen kan få gavn af det. Og i hvert fald vil jeg sige, at man under en pandemi, hvor vi har behov for så mange vacciner, som vi kan få, og også at ruste os til, når der skal være nye vaccinationer på grund af mutationer, at så er det vel ikke så dumt at have en statsminister, der forsøger alle de kanaler, hun kan, og samarbejde med lande, som vi kan få noget ud af at samarbejde med. Her er det flere tak. Jamen, så svaret er, at man har fået noget sparring ud af det, og der måske en gang i fremtiden kan komme noget konkret ud af det. Med andre ord, der ikke kommet noget som helst ud af det. Det har måske bare været show, og måske har det bare været spin. Kan ordføreren ikke selv forstå, hvorfor man får den mistanke, at den tur egentlig kun var show og spin? Ordfører? Det synes jeg faktisk ikke er rimeligt at sige. Og det er jo heller ikke fordi, hvis man sådan ser i den debatkontekst, der udspillede sig i de dage, at det heller ikke havde en omkostning, eller ikke førte til kritik af, at man rejste til Israel. Jeg kan selv huske adskillige interviews og debatter og andre ting, jeg skulle stille op i, fordi hvad ville man dog der, ikke? Og fordi det havde med det land at gøre. Men der synes jeg, at der må være fokus på missionen og på sagen, og det var det, statsministeren gjorde. Så er det her Torsten Gejl, Alternativ. Tak for talen. Regeringen roser sig selv og støttepartierne for, at det går godt med at nå vores 70% målsætning. Jeg vil sige, at det er lige ved, at statsministeren fejrer det fra talerstolen. Hvis det er rigtigt, hvorfor skal politiet så bære strækkende studenter, grønne studenter, væk fra Folketingets hovedtrappe? Hvorfor sultestrækker de grønne studenter for klimaets fremtid? Og hvorfor kritiserer stort set alle de grønne organisationer regeringens klimainitiativer? Hvorfor? Men jeg vil sige det sådan, hr. Torsten Gejl, at jeg har kæmpe respekt for det enorme engagement, som mange mennesker og mange unge mennesker lægger i klimasagen. Det handler om klima, men det handler jo også om biodiversitet og natur, miljøpolitik og andre ting. Og det synes jeg heller ikke, at regeringen lægger skjul på, at vi også synes er vigtigt. Og vi er det land, der har den mest ambitiøse klimalov. Når man går ned over listen af aftaler, der er lavet i den her valgperiode, så vil man jo se rigtig mange ting, der bringer os videre på det her felt. Så hele det engagement får vel så sit udløb i, at man vil have mere, og man vil have det hurtigere. Og man vil også have, at andre lande gør det. Og der er det for os så også bare vigtigt at sørge for, at vores klimapolitik
ikke ødelægger det, at vi gerne skulle være et godt eksempel til efterlevelse for lande, der også gerne vil beholde deres arbejdspladser og deres konkurrenceevne. Og jeg synes faktisk, vi er i gang med at vise, hvordan man gør det. Det kan vi godt bryste os af. Ja, Torsten Geil. Jamen, jeg er glad for, at alle de demonstrationer og hele den aktivitet, der er i de grønne bevægelser, animerer regeringen til at handle så godt man kan. Men gør det slet ikke indtryk på ordføreren, at der er kommet så uendelig langt mellem den boble, vi har herinde, hvor Socialdemokraterne nærmest står og fejrer klimaresultater, og så den massive kritik, der er ude i samfundet, ude i det, vi kalder den rigtige virkelighed. Altså, det spænd er jo efterhånden blevet så stort, at man ikke kan forstå, at det er den samme verden, vi lever i. Hvorfor? Nej, og det skal vi virkelig gerne undgå. De tendenser, der er i den debat, men jo også på andre, til at vi kan havne så langt fra hinanden, at det nærmest er svært overhovedet at acceptere hinandens synspunkt eller argumenter. Og jeg tror faktisk, at i de kredse, hr. Torsten Geil refererer til, der ser man meget sådan på det. Men der er også rigtig mange andre mennesker, for hvem det er vigtigt at kunne have en bil at køre på arbejde i. Måske skal familien bruge to for, at det hænger sammen. Og at vi der er nødt til at tage skridtene på en måde, hvor det går fremad hele tiden, og der er stillet forventninger, men hvor man tak, heller ikke skubber det ud over kanten og fjerner mennesker fra, som vi skal have med. Så er det her Jens Rode, KD, værsgo. Ja, tak for talerne. Jeg vil dog sige, at det lige før jeg bliver sådan helt lettet over, at Danmark ikke kom i finalen til Melodi Grand Prix, fordi så havde regeringen formentlig også taget æren for det. Sådan lød det i hvert fald. Men fred med det. Sådan er det jo, når man står i den situation. Det kender jeg jo godt, så skal man jo fortælle om alle de gode ting, regeringen har gjort. Statsminister efter statsminister efter statsminister, sagde statsministeren, der så stillede sig op i rækken af andre statsminister i forhold til udenlandske kvinder. Den samme situation har vi for de handicappede og for de psykisk syge. Vi har i de seneste uger her i Folketinget behandlet utallige beslutningsforslag og forespørgsler og borgerforslag fra 1 million stemmer om rettigheder for disse udsatte grupper. Og der er Google jo så en ondskabsfuld partner at have med sig, fordi jeg har læst utallige taler fra tidligere statsminister, og i øvrigt også mig selv som politisk ordfører, om at sikre de rettigheder til de mennesker. Hvornår får de dem? Ordfører, værsgo. Jeg synes, det er godt, at hr. Jens Rode bringer handicappede, psykisk syge, det kunne være andre sårbare grupper, men jo ikke mindst de to har der været meget diskussion om de seneste uger, også bringer dem ind i debatten her. Og jeg mener, det er rigtigt, at det er nogle af de områder, hvor vi som samfund også må sige, at her fungerer tingene ikke godt nok. Og der er på forskellige måder på de punkter gang i forberedelsesarbejde til at kunne lave for eksempel en 10-årsplan inden for psykiatrien til at gavne det område, hvor vi har haft det som det lidt oversete del af sundhedsvæsenet i for mange år med alle de problemer, det har skabt. Ligeledes en evaluering på området omkring handicappet, hvor jeg må sige, at de historier, man har set i en periode nu, og med en utrolig kreativitet også, til hvordan man kunne nedbringe sine udgifter lokalt til handicappet, at det har ikke været kønt at se på. Så fint, at Hans Rode tager det op, og forhåbentlig kan vi også sammen nå frem til nogle aftaler på det punkt, når vi er tilbage igen på den anden side af sommerferien. Hans Rode? Jamen, der er jo ikke nogen, der har noget at lade hinanden høre der, fordi der er jo mange regeringer, der bærer ansvaret for, at de rettigheder aldrig nogensinde er blevet implementeret. Men når det kommer til alt, så strander det hele på økonomi, en del af det på struktur, men der skal jo økonomi til. Især for kommuner og regioner, der skal løfte opgaven i dagligdagen. Vil regeringen være med til at sætte kommunerne og regionerne mere fri, rent økonomisk og politisk, så de har muligheden for at løfte den opgave, som jeg jo i vedtagelse efter vedtagelse i Folketinget kan høre, at vi alle sammen er enige om, skal løftes. Hvorfor? Når det kommer til økonomien, så er der jo sat de første 600 millioner af på finansloven til det, der handler om psykisk syge. Hvad angår handicappet og det, der bliver peget på om kommuner og regioners økonomi, så forhandles der jo lige nu om aftalerne der. Men jeg synes bare, det er værd at understrege, at der med de kommuneaftaler og den finansiering af velfærden, der er lavet under den her regering, er taget kæmpe skridt frem.
også med den udligningsreform, der er, som altså mindsker det tryk, der er på den kommunale økonomi, som egentlig meget er kommet fra den side, som Hans Rode desværre har meldt sig ind i, efter at være gået ind i Kristendemokraterne. Der vil man få mere ud af det i kommunerne, hvis den nuværende regering fortsætter kursen. Næste kort bemærkning er til fru Sofie Løde, Venstre. Værsgo. Ja, tak for det. Jeg er simpelthen nødt til at følge op på det her omkring udrejsecentret, fordi ordføreren bruger i dag en argumentation med, at grunden til, at regeringen helt kynisk placerede 130 dybt kriminelle udlændinge på Langeland, det var, at det var rasende dyrt at placere på en øde ø. Altså, jeg troede helt ærligt, at danskernes tryghed var vigtigere for den her regering. Lindholm kostede i årlige omkostninger til driften 200 millioner om året. Vi bruger om måneden i øjeblikket 2 milliarder på at teste, fordi regeringen jo har indført coronapas alle vejen. 2 milliarder om måneden, og så synes man 200 millioner om året, at det er rasende dyrt. Hvordan kan ordføreren forsvare, at det er de penge, som gør, at regeringen kynisk mener, at Langeland er den bedste placering, og man oven i købet har gjort sit hjemmearbejde, og bagefter, at man siger til midtjyderne, nu svigter vi jer permanent. Hvorfor? Ja, det er vel ikke mere kynisk det ene end det andet, når vi erkender med hinanden, at der ikke er nogen gode løsninger på det problem. Det er der jo ikke. Der er jo ikke noget sted, hvor det er godt at placere det. Og jeg synes, Venstre skulle være lidt mere reelle i den debat på den måde, at man jo også må erkende, at Lindholm har den samme konsekvens. Så er det så bare borgere i Kallehave og Stege og Vordingborg og andre steder, som har dem tæt på, de her mennesker, som vi alle sammen ønsker skal rejse ud. Og så bliver alt jo relativt. Ja, det ville være dyrere for vores samfund, hvis ikke vi havde en teststrategi, der er en nøgle i corona. Og det er cirka dobbelt så dyrt at have det forslag, som Venstre er kommet med, som det regeringen er kommet med. Og så er det jo bare spin, altså at kalde det en øde ø og alt sådan noget. Det er jo fjollet. Altså, der er naboer fuldstændig der, som andre steder, der faktisk nu er rimelig trætte af, at Venstre genopliver Lindholm-ideen og siger, at det skaber utryghed hos dem. Så er vi jo tilbage i saksen. Fru Sofie Løde. Efter pengene, de fosser ud af statskassen, så er det godt nok kynisk at skal høre ordføreren sige, at 200 millioner om året i driftsudgifter, det er et rasende højt beløb, samtidig med, at vi bruger 2 milliarder om måneden på at teste på grund af regeringens coronapas. Jeg skal bare lige høre, kommer der et forslag, inden vi står her igen til åbningsdebat fra regeringen, hvor man rent faktisk har gjort sit hjemmearbejde og dermed lever op til sit løfte til midtjyderne om at placere de 130 dybt kriminelle et andet sted? Hvorfor? Jeg synes, det er en sådan lidt kedelig, også lidt populistisk stil, fru Sofie Løde kører her. Og kalde det en øde ø, hvor der jo er naboer fuldstændig ligesådan. Det er det jo. Og gør som om, at teststrategien, det er noget, vi alene har ansvar for, og det er jo en håbløst dårlig idé, og det er det samme som en diskussion om et udrejsecenter. Det er det ikke, og det ved fru Sofie Løde godt. Der er ikke nogen god løsning på det her, men vi er kommet med vores forslag. Og når det så ikke kan lade sig gøre, fordi at Venstre blokerer for det, så må vi så tage de tiltag nu, der skal til for at hjælpe naboerne i Midtjylland, give dem en større sikkerhed og tryghed, men det ligger der, fordi at vi er blevet blokeret i at lave den løsning, vi vil. Næste kort bemærkning er til hr. Troels Lund Poulsen, Venstre. Værsgo. Tak for det. Det er nyt for mig, i hvert fald i den her debat, at Venstre har vetoret på regeringspolitik. Det vil vi gerne benytte os af på andre områder. Det er vi ikke nået til endnu i hvert fald. Men det er jo et meget banalt spørgsmål, Sofie Løde stiller. Kommer der et forslag til en ny placering af et udrejsecenter, eller gør der ikke? Hvorfor? Venstre har ikke vetoret. Men altså, vi lytter jo til et flertal i Folketinget. Altså, hvis jeg må gentage fra før, hvad havde man regnet med, at det er sådan en magtfuldkommen egenrådig regering, der bare sådan kører henover? Det ville vi ikke have siddende på os. Så derfor lytter vi selvfølgelig, når et flertal i Folketinget siger, at den der løsning, som vi godt nok kunne træffe selv, den vil vi godt blandes ind i nu, og vi vil gerne stanse jer i at træffe dem. Fordi det vil vi ikke. Vi vil ikke flytte fra Kærshovedgård, som vi kunne. Vi synes, at det må blive der, til der så forhåbentlig er nogen, der kommer med noget andet, der kan have flertal. Og det korte svar på spørgsmålet, nej, vi har vores forslag.
Og det står ved magt. Vi skal ikke lægge alle mulige andre løsninger ud og skabe utryghed 5-6 andre steder i Danmark, om det nu er dem, Sorteper kommer til at ende hos. Vores forslag det er, at det skal ligge der på Langeland. Det er vi blevet blokeret i, og derfor er det på Kærshovedgård nu. Hr. Torslund Poulsen. Tak for det, synes jeg faktisk, det er sjældent, at Karosa og Jesper Petersen meget klart svar. Det sker faktisk sjældent, men... Ja, men det er så også dybt ironisk, min ros, kan jeg sige. Og så var den der alligevel. Så det er bare for, at Jesper Petersen ikke bliver alt for glad. Det her, det er jo et ærligt svar til midtjyderne om, at Kærshovedgård bliver placeret i Midtjylland. Det flytter ikke. Det har regeringen ingen planer om. Det synes jeg er en enorm svigt fra regeringens side, og dermed også fra Jesper Petersens side. Så det er vel i bund og grund det eneste, man kan takke for. Det er et ærligt svar om, at regeringen vil ikke leve op til sit løfte, som man gav danskerne i valgkampen. Hvorfor? Hvordan er det nu det der med fingrene, der peger og tilbage på en selv? Altså, Venstre har placeret udrejsecentret på Kærshovedgård i Midtjylland. Så kommer der fra regeringen et forslag om at flytte det. Og det har man valgt at blokere for. Og så kan man godt sige, at vi havde andre idéer, men når man går ind i og vil have, at det skal være noget, som et flertal skal blande sig i, så må man jo kunne danne flertal for en anden løsning. Og det er der ikke. Og det ved Venstre godt. Og derfor så må man stå ved sit ansvar for at have blokeret for en flytning fra Kærshovedgård. Det er der, det er nu. Nu gør vi, hvad vi kan for at sikre en øget sikkerhed og tryghed i det område. Næste kort bemærkning er til fru Pia Kjærsgaard, Dansk Folkeparti. Værsgo. Tak for det. Altså, jeg bliver nødt til at sige lige ud, at lige i øjeblikket, der er hr. Jesper Petersen ufrivilligt komisk på Folketingets talerstol. Altså, det er jo fuldstændig absurd at rode rundt i Kærshovedgård og Langeland. Der var ikke flertal, fordi et af regeringens støttepartier, Socialistisk Folkeparti, ikke ville være med. Punktum. Sådan var det. Fordi regeringen i sin egen magtfuldkommenhed havde taget en beslutning uden at rådføre sig med nogen som helst. Det er det, der er farligt, når man har magten for længe, alt for længe. Og det var det, der skete. Og jeg vil godt forholde mig lidt til udgifterne. 13,5 millioner smidt væk. Og det med, at Lindholm skulle være dyrere, altså man tilbød jo, at hvis der var nogen, der skulle ekspropriere væk, fordi de kunne få deres huse afsat, så ville man give erstatning. Man ville lave forsikringer. Man ville lave mere politi omkring Langeland, hvis det skulle ligge der. Det er godt nok en dyr fornøjelse. Og lad mig bare slutte første spørgsmål med at sige, det er regeringens egen skyld. Det er regeringen, der har sørget for, at vi har fået udlændinge til Danmark. Deriblandt en masse kriminelle udlændinge, som man ikke kan finde ud af at sende hjem. Det er 100% et stort flertal desværre i Folketingets egen skyld, at vi er endt, hvor vi er. Men det er vi så, og nu har man ikke nogen løsning på det. Det er sølle. Hvorfor? Måske er det ufrivilligt komiske her, at fru Pia Kjærsgaard prøver på at gøre som om, at Dansk Folkeparti ikke har været fuldstændig centralt afgørende parti for flertalsdannelsen i Danmark i Norge en del år. Det lykkedes jo, fru Pia Kjærsgaard. Kan jeg vide, hvor mange af de mennesker, der er på udrejsecentrene nu, der egentlig er kommet til Danmark, mens fru Pia Kjærsgaards regering, som den hun støttede, var ved magten? Altså, der må være en eller anden form for sammenhæng her. Man kan ikke bare gøre, som om man aldrig nogensinde har været en del af et flertal i Danmark og været med til at føre den udlændingepolitik. Og det er da også ufrivilligt komisk ikke at ville forholde sig til, hvad priserne er, ikke bare på at købe ejendommen, men hvad det koster at drive den hver det eneste år. Og der er det, som jeg har oplyst, dobbelt så dyrt at tage Lindholm, som at tage det forslag, regeringen kom med. Så inden man anklager andre for at være komiske, så skulle man måske også lige være lidt bevidst om sit eget ansvar og for, hvordan priserne egentlig gøres op. Fru Pia Kjærsgaard. Dansk Folkeparti har ført an i stramninger, når det gælder udlændingepolitikken. Det kan jeg desværre ikke tillægge Socialdemokratiet. Tværtimod, ingen gang efter, at man har fået regeringsmagten, der man begyndt at lempe, kommer vi meget tilbage til i løbet af denne her debat, tror jeg. Men lad mig bare sige, at vores holdning er, at de skal udvises, de skal hjem. Og efter hele denne her polemik vil jeg meget anbefale regeringen endnu en gang og forsøge at foretage en individuel vurdering af hver evig eneste for at få sendt vedkommende hjem. De 130, som man har store problemer med, de skal ikke være i Danmark. De skal hjem med økseterroristen forrest. Jeg synes, det er så grotesk, at man på det nærmeste har opgivet det her. De skal ud af landet. Hvorfor? Men det er vi da fuldstændig enige om, fru Pia Kjærsgaard. Vi ønsker da ikke, at de er her. De skal rejse ud. Derfor er de på et udrejsecenter. Men hvis det var sådan, at man bare lige kunne gøre det, hvorfor fikset fru Pia Kjærsgaard så ikke det i sidste valgperiode?
eller dem før. Det er fordi, man ikke bare lige kan gøre det sådan. Og så synes jeg, vi må have en vis ærlighed om, hvad der faktisk er sket under den her regeringstid. Vi er jo i gang med at gøre det, altså gøre alt, hvad vi kan for at gøre det nemmere at udvise. Skærpelser på en lang række punkter, hjemrejse, indfødsret osv. Det er sket under den her regering, og det er vi glade for at have bidraget til at bringe det den vej. Men det er altså den korrekte karakteristik. Og nu er der plads til en sidste bemærkning til ordføreren, og det er til fru Charlotte Brumund Mølbæk, SF. Tak for det, og tak for ordførerens tale. Jeg vil godt tilbage til emnet omkring handicappolitik, fordi det er en debat, der har fyldt rigtig meget den seneste tid. Omkring halvdelen af de påklagede sager er der fejl i. I en undersøgelse fra Dansk Handicaporganisationer siger 39%, at de selv må ud og købe hjælp. 44% mener, at økonomiske hensyn vejer mere end de faglige hensyn. En masse enkel historier fylder, og særligt blandt 1 million stemmer, der leverer en masse triste historier omkring, hvordan mødet er utrolig hårdt for mennesker med handicap i mødet med systemet. Det er historier om unge mennesker, der institutionaliseres i eget hjem, når de bliver 18. Det er historier om mennesker, der observeres over mange dage i eget hjem, ind på badeværelset, ind i soveværelset. Veteraner, der ikke kan få en ny benprotese. Derfor så vil jeg godt høre regeringen og ordføreren, om regeringen mener, at man er tilfreds med den måde, borgerne med handicap oplever mødet med systemet, og det er en livslang kamp, der er starten på, og om regeringen mener, at man kan lave om på nogle af de økonomiske incitamenter, måske tilføre området flere penge, for at sikre, at det ikke kan betale sig for kommunerne at give mindre hjælp eller ingen hjælp. Tak, ordføreren. Jeg er helt enig med ordføreren i, at vi ikke kan være tilfredse med, hvordan tilstanden er nu på handicapområdet. Og helt enig i, at mange af de historier, der er kommet frem, og de finder jo frem organiseret, som fru Charlotte Brumann nævner, men jo også til min indbakke, at det er ikke sjov læsning. Og må ikke være det for de mennesker, der er i den situation. Så det er en af de meget vigtige ting, synes jeg, på socialområdet, at få adresseret effektivt på den anden side af sommerferien, når vi igen mødes. Og der er forskellige evalueringer i gang af ansvarsplaceringerne osv. Økonomi spiller også en rolle, hvad det jo også gør i forhold til, hvor hårdt kommunernes økonomi har været presset, og det, at man har forsøgt at finde besparelser, også gået for langt. Så jeg synes, det er godt, at det er en sag, der virkelig er kommet fokus på, og det må vi sammen levere på den anden side af sommerferien. Fru Charlotte Brumann Mølbæk. Jamen, det er jeg rigtig glad for at høre. Jeg ser også meget frem til at arbejde videre sammen med regeringen og støttepartierne, når vi har resultatet af den her evaluering. Men jeg ved også, at der er rigtig mange mennesker med handicap, der sidder derude og indtrængende lytter med og beder os om at handle, og i virkeligheden også forsikre dem, at vi har anerkendelse for de problemer, der er, og også forståelse af, at vi bliver nødt til at ændre systemet. Jeg spurgte til, om man kunne forestille sig at ændre på nogle af de økonomiske incitamenter, fordi sådan som det er i dag, så kan kommunerne reelt set spare penge ved at give mindre hjælp. Man kunne måske også overveje at flytte del til regionerne, og det vil jeg gerne prøve at høre ordførerens refleksioner omkring. Ordfører? Ja, jeg tror, vi må sige, at det er en drøftelse, man er nødt til at tage med den ansvarlige minister på den anden side af sommerferien. Jeg kan ikke give tilsagn mere specifikt om, hvordan man skal indrette sådan en aftale, men hensigten og den helt nødvendige problematisering af forholdene nu, den er vi meget enige i. Således tak til Socialdemokratiets ordfører. Selv tak. Der var masser af flere kort bemærkninger til ordføreren, selv sagt, men ikke mere tid. Og hvis ordføreren vil være venlig lige at gøre talerstolen klar til næste taler. Og næste taler er Venstres formand, hr. Jakob Ellemann Jensen. Jeg var sikker. Tak for det, formand. Jeg vil gerne indlede min tale med at sende en hilsen til Søren Pape Poulsen, hr. Søren Pape Poulsen, og til hele det konservative Folkeparti. Tidligere statsminister, formand for det konservative Folkeparti, Poul Schlüter, er gået bort. Han var en ener i dansk politik. Han satte markante aftryk på det danske samfund.
Hans økonomiske resultater, de rækker helt op til i dag, og det skal vi alle sammen være meget taknemmelige over. Vi er mange, der vil mindes Poul Schlüter med glæde og med stor respekt. Og så vil jeg rette blikket mod dagens debat. Den markerer afslutningen på, skal vi sige, et af de særeste folketingsår i mands minde. Et år, som fra start til slut har været præget af corona. Det er et år, der har testet os, og jeg tror, vi er mange, der ser frem til at lægge det her folketingsår bag os. Vi skal ikke glemme, hvad vi har været igennem, fordi der er meget, vi har lært eller burde have lært undervejs. For det første så har vi lært, at det er nemt at have idealer, når de ikke bliver udfordret. Vi kan sagtens skåle på demokratiet, vi kan skåle på grundloven, vi kan skåle på det brede parlamentariske samarbejde. Vi skal bare også huske det, når det virkelig gælder. Sådan som da corona ramte i begyndelsen af sidste år, og regeringen jo valgte at både lukke domstolene og hjemsende store dele af Danmarks Radio og TV2. Kort efter så fik Danmark en epidemilov, som blev brugt til at sætte demokratiet ud af spil ved at parkere Folketinget på sidelinjen. Og så valgte statsministeren i november at nedlægge hele minkerhvervet, tage menneskers livsværk fra dem på et pressemøde. Uden lovhjemmel, uden en klar anbefaling fra myndighederne, til en pris på 19 milliarder kroner. Det er altså flere milliarder mere, end det vi hørte statsministeren sige, man har brugt på lønkompensation til samtlige virksomheder i Danmark. Coronakrisen, ja, den blev desværre på mange måder et lavpunkt for vores folkestyre. Heldigvis, så er der også gode ting, fordi vi har lært, at danskerne tager ansvar. Vi tager ansvar for hinanden, at vi med et stort individuelt ansvar tænkte på hinanden. Og på den måde så bliver coronakrisen også et højdepunkt for vores fællesskab i Danmark. Det er sådan, vi gør. Og nogle af os har måske godt vidst det hele tiden, men for nogen der er det kommet som lidt af en overraskelse. Det her med, at et stærkt fællesskab, ja, det er summen af vores individuelle handlinger. Vi giver fællesskabet liv ved at deltage og ved at bidrage aktivt til det. Og det er på grund af den enkelte danskers vilje til at tage et personligt ansvar, at vores sundhedsvæsen har kunnet følge med, og smitten den ikke kom ud af kontrol. Så vi skylder i virkeligheden alle sammen og hinanden en tak. Vi skylder også en stor tak til alle de dygtige mennesker i vores sundhedsvæsen, som har ydet en ekstraordinær stor indsats. En tredje ting, som vi har lært, ja, det er betydningen af en sund økonomi. Fordi dansk erhvervsliv har klaret sig forholdsvis godt igennem krisen, overordnet set, fordi vores erhvervsdrivende de har været omstillingsparate, og fordi regeringen har arvet en statskasse, som har gjort det muligt at hjælpe der, hvor det har været nødvendigt. En statskasse, hvis polstring Socialdemokraterne konsekvent har været imod. Det kan godt være, at statsministeren synes, det er gammeldags eller umoderne at tjene pengene, før man bruger dem. Men vi har sådan set også lært, at når først krisen rammer, og man har brug for pengene, så er det meget godt, at der er nogen, der har tænkt på det. En sund økonomi, ja, det giver muligheder, og det kan gøre politik til virkelighed. Og den lektie håber jeg sådan set, at vi alle sammen tager med os, når vi tager fat på de store samfundsudfordringer på den anden side af krisen. For jeg er meget enig med statsministeren i oplæsningen af nogle af de store samfundsudfordringer, som vi står overfor. Klimaudfordringer, udviklingen af vores velfærdssamfund, ambitionen om at sikre gode muligheder i alle dele af landet. Ledigheden den er heldigvis faldet igen. Og nu ser vi, at der er en stigende mangel på arbejdskraft i flere brancher. Det risikerer altså at udfordre væksten i Danmark. Det bliver vi nødt til at tage alvorligt. Det bliver vi nødt til at gøre noget ved. For vores vedkommende, jamen der foreslår vi konkret, at vi nedsætter grænsen for, hvor mange penge man skal tjene, før man får lov til at komme hertil for at arbejde og for at bidrage til Danmark. Samtidig så skal vi udnytte det opsving, som vi ser ind i. Vi skal udnytte det til at få den, desværre, alt for store gruppe af indvandrere, som i dag står uden for arbejdsmarkedet, ind i det arbejdende fællesskab. Det er en kæmpe mulighed.
Og i Venstre, der præsenterede vi tidligere på året et udspil, hvor vi gør op med den måde, som integrationen den skulle fungere på. Vi siger helt klart, at man skal ikke kunne komme til Danmark og modtage sociale ydelser kvitterfrit. Man skal finde sig et arbejde. Det er fordi, vi tror på, at folk de kan noget. Vi tror på, at folk de vil noget. Og vi møder mennesker med forventninger. Vi ser mennesket frem for systemet. Det er også derfor, vi vil indføre en arbejdspligt, sådan så vi sikrer, at mange flere enten tager et arbejde eller går i gang med en uddannelse. Så vil vi afskaffe de ekstra 2.000 skattefri kroner hver måned til især arbejdsløse indvandrere, som regeringen har indført. Her forleden, det fik vi drøftet lidt før, der besluttede regeringen sig for at placere 130 udviste kriminelle udlændinge klods op og ned af et lokalsamfund i fremdrift på Langeland. Men de lokale, de råbte så højt, at ikke engang regeringen kunne overhøre dem. Nu er planerne droppet, og regeringen står, det er vist ret tydeligt, fuldstændig uden plan for at holde sit løfte om at løse problemerne på Kærshovedgård. De problemer, de skal løses. Man kan simpelthen ikke være andet bekendt for de mennesker, der bor i Midtjylland. Coronaen, den har ellers lært os, hvor vigtigt det er at lytte, når alting det buldrer. Det er vigtigt at lytte til brystkræftpatienten i hovedstaden eller Region Sjælland, som har måttet vente. Det er vigtigt at lytte til de unge, hvis bedste år er blevet stjålet. Vi skal lytte til den nybagte mor, som med veer bliver sendt ud i en taxa, fordi der ikke er plads til hende på hospitalets fødeafdeling. Vi skal lytte til iværksætteren, som har satset alt for at nå sin drøm, og nu overvejer at flytte ud af Danmark, fordi det er for svært at skaffe både kapital og kvalificeret arbejdskraft. Vi skal lytte til virksomhedsejeren, som har været lukket under corona, og som endnu ikke har modtaget den kompensation for lukningen, som vi har stillet i udsigt. Vi skal lytte til mejeristen i Midtjylland, som laver nogle af verdens bedste fødevarer. Bedre, grønnere end noget andet sted på kloden. Som nu bliver udskammet og ser risikoen for, at vedkommendes job bliver sendt til udlandet. Vi skal lytte også til de ældre, til plejehjemsbeboeren Else Marie Larsen på plejehjemmet Kongsgården ved Aarhus, som fik en behandling, som var både uværdig og blottet for omsorg. Vi skal lytte til hendes barnebarn, Charlotte Am, som var nødt til at gå til medierne for at få os til at lytte. Evnen til at tænke på andre, evnen til ikke at tro, at vores egne svar altid er de bedste, det har vi i virkeligheden altid været gode til i Danmark. Jeg synes, det er en evne, som er blevet forsømt lidt under corona. Det synes jeg, vi skal blive bedre til, alle sammen, når vi mødes i den næste samling. Så vi har lært meget det seneste år, og derfor så er der jo ikke nogen undskyldning for ikke også at blive klogere. Et genåbnet Danmark, en økonomi på vej frem, det er jo muligheden for at nå det Danmark, som vi drømmer om. Men det kræver altså, at vi også tager ved lære. Det kræver, at vi tror på det personlige ansvar, at vi giver plads, at vi giver frihed til det. Det kræver, at vi sikrer en stærk økonomi, som giver håb for fremtiden. Det kræver, at vi ikke tager for givet, at vi ikke tager noget som helst for givet. Og det kræver, at vi lytter på andre end os selv. For vi kan, hvad vi vil, og vi får, hvad vi vælger. Så når nogen siger, at vi skal tilbage til, at alting det skal være, som det var før, så tager de fejl. Vi skal ikke tilbage. Vi skal fremad, og det skal vi sammen. Så vil jeg gerne, undskyld formand, på vegne af Venstre, Dansk Folkeparti, Det Konservative Folkeparti, Nye Borgerlige, Liberale Alliance, fru Inger Støjberg og hr. Orla Østerby fremsætte følgende forslag til vedtagelse. Folketinget konstaterer, at Danmark takket være en ansvarsfuld dansk befolkning, en stærk økonomi og et omstillingsparat sundhedsvæsen og erhvervsliv nærmer sig slutningen af en alvorlig sundhedsmæssig og siden økonomisk krise. Folketinget konstaterer, at det nu er afgørende, at vi fører en politik, der skaber vækst, velstand og danske arbejdspladser, som forudsætning for, at vi kan fortsætte Danmarks grønne omstilling og finansiere vores fælles velfærd i fremtiden, blandt andet i forhold til at sikre værdige forhold for vores ældre. Folketinget udtrykker bekymring for, at regeringen begrænser borgernes frie valg af velfærdsydelser og fører en politik, der ved at hæve skatter og afgifter for danske virksomheder og borgere, koster danske arbejdspladser. Folketinget konstaterer, at det er afgørende, at danskernes skattepenge prioriteres klogt og ikke bruges på at give arbejdsløse indvandrere højere overførselsindkomster, som regeringen i flere omgange har prioriteret. Folketinget understreger vigtigheden af at føre en stram
og konsekvent udlændingepolitik. Tak til Venstres formand, og vedtagelsesteksten vil indgå i de videre forhandlinger. Og så kan jeg fortælle Venstres formand med overraskelse, at der er en lang række korte bemærkninger. Altid. Den første er til hr. Jesper Petersen, Socialdemokratiet. Værsgo. Tak for talen. En af de meget bemærkelsesværdige ting, synes jeg, i det år, der er gået med ting, der ikke har med corona at gøre, at det forløb, vi så omkring politiforliget, hvor det jo var regeringens ønske, og det endte vi så også med at have bredt flertal for, og altså få politiet tættere på borgerne, oprette en lang række nærpolitistationer, øge trygheden, få politiet derud tættere på. Og det endte Venstre simpelthen med ikke at støtte. Og det forbløffer mig virkelig. Hr. Jakob Ellemann har selv sagt i genstartsprogrammet på P1, at det er forbandet ærgerligt, at Venstre ikke var med i politiforliget. Men har Venstre egentlig andre at takke for det end sig selv? Og har man fortrudt, at man ikke tog medansvar for den aftale? Det er mit spørgsmål i dag. Hvorfor? Har vi andre at takke for det? Ja, det har vi jo, og tak for det. Jamen, det er jo rigtigt. Jeg er forbandet ærgerlig over det, fordi jeg synes, det er vigtigt, når vi laver de her store forlig, om det handler om politi, om det handler om forsvar. Altså, de store ting, som vi jo i bund og grund ret bredt i alt væsentligt er ret enige om. Altså, hvor vores udfordringer, det går på de mindre ting. Der synes jeg, det er vigtigt, at vi alle sammen er med. Og jeg synes, at man skal hver især strække sig, for at alle kan være med. Og derfor så ærger det mig, og jeg synes, det var... Undskyld udtrykket, forbandet ærgerligt, som jeg sagde det i radioen. Jeg synes, det var forbandet ærgerligt, at det var vigtigere for regeringen, at Venstre ikke var med, end det var at sikre en finansiering, som ikke gjorde det dyrere at være dansker. Og det her med, at man siger, jamen, der er nogle ting, vi vil, så vi sikrer lige, at skatter og afgifter, de stiger med 0,5 milliard kroner. Det ved man jo godt fra regerings side, at der er vi så tilpas ansvarlige mennesker, og det kan vi ikke være med til. Og jeg synes bare, det var ærgerligt, at man ikke kunne finde en anden finansiering, sådan som vi lagde op til. Jeg synes, det var ærgerligt, at det var vigtigere at holde Venstre udenfor, end at lave noget, der var økonomisk ansvarligt. Så ja, det var ærgerligt. Hr. Jesper Petersen. Det, der skete, var jo, at det for Venstre var vigtigere at holde fast i et eller andet firkantet skattestop, end det var at tage medansvar for politiet, for at politiet kommer tættere på. Dansk Folkeparti er med, Konservative er med. Venstre har selv bidraget til en række, jeg tror det er 13 stigninger af skatten på en eller anden måde. Man kunne sagtens være med. Men så forstået, at man måske ville overveje at redefinere det der skattestop, så Venstre ikke også i næste valgperiode kommer til at være så låste. Har Venstre planer om at gøre det? Vil vi møde et mere bevægeligt Venstre, forhandlingsparat Venstre i den nye folketingssamling, end det her tilfælde er et eksempel på? Hvorfor? Jeg er super glad for hr. Jesper Petersens fortolkning af Venstres skattestop. Den er ikke helt rigtig. Men når vi har et skattestop, så handler det jo om, at der er nødt til at være nogen herinde. Og det er Venstre. Der er nødt til at være nogen herinde, som siger, kære venner, der er mange ting, vi gerne vil. Ønskelisten, og det gælder os alle sammen, jamen den er lang. Og hvis vi bare hver gang, der er noget mere, noget andet, vi gerne vil, siger, så drejer vi lige på skatteskruen. Så bliver den her kage bare mindre og mindre, fordi så har vi ikke arbejdspladserne, så har vi ikke virksomhederne. Og det er altså vigtigt for os, at vi ikke kun ser, hvordan vi bruger penge, men også hvordan vi tjener penge som samfund. Og en af forudsætningerne der, det er, at det kan betale sig at arbejde. Det er, at det kan betale sig at drive virksomhed. Og der hænger skattestigninger bare ikke sammen. Den næste kort bemærkning, det er til hr. Kristian Thulesen Dahl, Dansk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak. Ja, tak for ordførertalen til hr. Jakob Ellemann Jensen. Altså statsministeren har jo tidligere sagt, selvfølgelig er det en politisk beslutning om mennesker, der i mine øjne er landsforrædere. Og det er man, når man tilslutter sig islamisk stat, hvad enten det er i ord eller i handling, om de skal være i Danmark eller ej. Og det skal de altså ikke. Citat slut fra statsministerens side. Jeg så, da den her taskforce var kommet med sin nye vurdering, såkaldt nye vurdering, og regeringen valgte at sige, at det skulle de så alligevel. Der var Venstres ordfører ude og sige, at man kunne godt diskutere det med børnene, men ikke forældrene under nogen omstændigheder. Jeg vil bare høre hr. Jakob Ellemann Jensen om,
det stadigvæk er linjen, og om man fra venstre side holder fast i, at de her forældre, der har tilsluttet sig Islamisk Stat, skal Danmark ikke aktivt hente til Danmark? Hvorfor? Tak for spørgsmålet. Det her det er jo en sag, som har fyldt meget, som fylder meget, og som er... Altså, hold op, hvor er den hjerteskærende. Det mener vi jo alle sammen, uanset hvad vi mener om, hvem der skal hjem og ikke skal hjem osv. Der er jo ikke nogen herinde, som ikke synes, det er fuldstændig grusomt, hvad de her børn de bliver udsat for, og hvad det er for et svigt, som deres forældre har udsat dem for. Jeg synes, det er forfærdeligt. Jeg synes, at vi har en pligt som samfund til, når nogen på den måde svigter deres forældreansvar og vandrygter deres børn på den måde, så har vi et ansvar som samfund for at skride ind for at hjælpe de børn. Og de børn synes, at vi skal hjælpe. Jeg synes ikke, at vi skal hjælpe forældrene aktivt med at komme til Danmark. Jeg synes, man skulle have forfulgt andre spor. Og så ved jeg godt, at regeringen har en forklaring om, at jamen, det er sørme, fordi der er en anden sikkerhedsmæssig vurdering. Det er der ikke. Ikke af situationen i Syrien. Der er en anden sikkerhedsmæssig vurdering for udenrigsministerens bestående hjembedet og justitsministerens. Og sådan er politik også en gang. Hr. Christian Thulesen Dahl. Jamen tak for svaret. Og, altså, Dansk Folkeparti har jo hele tiden kæmpet imod, at de mennesker, der har vendt Danmark ryggen på den her måde, de skal tilbage til Danmark eller til Danmark i det hele taget. Regeringen har så valgt en ny linje på baggrund af den taskforce, som Venstre var med til at nedsætte. Og jeg kan så forstå, at Venstre har et synspunkt omkring børnene og respekt for det. Det er jo et klart udtalt synspunkt, som Venstres ordfører også tidligere har været ude med. Men at man altså stadigvæk står fast på så, at forældrene de har vendt Danmark ryggen i et omfang, så de ikke skal aktivt hjælpes af den danske stat tilbage til Danmark. Og det synes jeg bare er en god klargøring, som vi også fik klart til kende her i dag under dagens debat. Tak for det. Hvorfor? Ja, altså jeg synes, at noget af det, man frarøver, det er jo muligheden for en lokal retsforfølgelse, for et internationalt tribunal. Og jeg er helt med på, som regeringen meget rigtigt siger, jamen sådan noget har lange udsigter. Ja, det har det. Det er enormt vanskeligt. Det tager enormt lang tid. Det har vi set efter Rwanda, det har vi set efter eks-Jugoslavien. Til gengæld har vi også set betydningen af det for en helingsproces. For at der faktisk er en retfærdighed, der sker fyldst, og at mennesker bliver stillet til ansvar for de gerninger, de måtte have begået. Næste kort bemærkning er til fru Pia Olsen Dyhr, SF. Værsgo. Men lur mig, at hvis her Lars Løkke Rasmussen havde siddet i statsministeriet, om man ikke også havde valgt at tage danske møder med hjem, når PET, politiets efterretningstjeneste, så tydeligt siger, at de skal det. Men fred være med det, det var faktisk ikke det, jeg ville stille spørgsmål om. Jeg er bare sådan lidt overrasket over Venstres formands tilgang til det her spørgsmål. Jeg synes normalt, man har mere respekt for politiets efterretningstjeneste. Men jeg vil egentlig gerne spørge om klima og landbrug, fordi vi sidder jo nogle forhandlinger lige nu. De er ganske svære. Jeg håber, de kan landes. Vi har jo i fællesskab lavet et meget ambitiøst mål om 70% CO2-reduktioner i 2030. Det er jeg glad for. Jeg synes, det er positivt, at Venstre er med til det. Det, jeg jo så forestiller mig, at ud over transporten skulle holde for, det har vi også gjort i fællesskab. Det var også svært, det vil jeg sige. Vi har også gjort det på industrien. Vi har gjort det på husholdningerne. Vi lavede en fælles CO2-afgift. Det var lidt svært for regeringen med, men vi er ved at komme der. Men nu mangler vi landbruget. Og der fornemmer jeg, at det er lidt sværere her at få Venstre med i gear. Så derfor vil jeg gerne spørge hr. Jakob Ellemann Jensen, om det ikke er rigtigt, at vi skal ret højt op i landbruget, for at sikre os, at vi ikke bare kaster byrden videre til for eksempel industrien eller borgerne i Danmark. Skal landbruget ikke også tage en del af deres ansvar? Og hvis de ikke gør det, risikerer vi så ikke, at landbruget bliver den største udleder i Danmark? Hvorfor? Jamen, jeg er enig med fru Pia Olsen Dyhr i, at det er godt, at vi har den her fælles agenda. Så har vi nogle fælles værktøjer til at nå fremad, men et af værktøjerne er en pisk over for regeringen, og det værktøj sætter jeg stor pris på, at vi bruger i fællesskab. Landbruget skal også levere på det her. Og når jeg lytter til landbruget, og det gør jeg, så hører både foreningerne i landbruget, og jeg hører virksomhederne i landbruget, som er ejet af landmænd, altså Arla, Danish Crown og så videre, store danske virksomheder, som jeg er stolt af at se, når jeg kommer til udlandet. De siger, at vi skal levere på den her dagsorden. Det, som er vigtigt for mig, det er ikke bare, at vi ikke skubber, som fru Pia Olsen Dyhr siger det, skubber byrden over på industrien. Det er også, at vi ikke skubber byrden og udledningen ud til andre lande. Fordi det jeg tidligere har advaret imod her, det er jo det, jeg kalder for klimanationalisme, hvor man lader som om, at hvis vi
holder op med at producere fødevarer i Danmark, så holder folk nok op med at spise. Fordi det gør man ikke. Og det er derfor, jeg synes, vi skal gøre os umage for at finde en balance, som sikrer, at vi fortsat kan producere verdens suverænt bedste fødevarer i vores land, med de arbejdspladser, der følger med sig, og samtidig kan levere på klimamålsætningerne. Det er vi helt enige om. Det er en bunden opgave, og det er ikke kun en bunden opgave for Danmark. Det er en bunden opgave for alle lande, der har skrevet under på Paris-aftalen. Og det vil sige, at også hele EU skal jo levere på det her. Så derfor er den her diskussion om lækage, altså at folk flytter bare landbruget til Polen eller Tyskland, altså Polen og Tyskland skal også bidrage til at reducere deres CO2-reduktioner. Og derfor bliver vi nødt til at være ærlige over for dansk landbrug og sige, at de skal bidrage. Ikke gennem loftet. Det skal være rimeligt og fornuftigt, og vi kan hjælpe fra statens side, blandt andet med at udtage landbrugsjord, der tror jeg, at Venstre og SF kan være enige. Men landbruget skal bidrage. Mm-hmm. Fordi hvis vi ikke kommer op på minimum 8 millioner ton, så er det, at vi kaster byrden videre. Så vil Venstre være villig til at sige minimum 8 millioner ton for landbruget? Hvorfor? Jeg kan forsikre, at Venstre er også i denne debat meget, meget konstruktiv. Vi mener, at landbruget skal levere. Det, som vi siger, det er, altså dels har vi den udfordring med, at man har blandet både landbrug og kvælstof og økonomi, landbrugsstøtten sammen. Det giver nogle helt andre udfordringer, fordi i kvælstofdelen, der er vi godt nok langt fra hinanden. På klimadelen, der er vi altså ikke så langt fra hinanden. Det, vi mener, man skal tage højde for undervejs, det er, at nu har både fru Pia Olsen Dyhr og jeg sådan en bil, man kan sætte i stikkontakt, når man kommer hjem. Det hjælper til den grønne omstilling på transportområdet. Og jeg vil bare advare indtrængende mod at gøre det samme med en ko. Den bliver rasende, og det er ikke den måde, man kan drive den grønne omstilling i landbruget. Der er altså nogle dyr, der indgår i den animalske produktion, og nu var det sagt lidt i spøj, men vi har altså ikke værktøjerne her og nu til at lave den samme glidende overgang som i industrien, og det må og skal vi tage højde for. Næste kort bemærkning er til fru Sofie Carsten Nielsen, Radikale Venstre. Værsgo. Tak for det, og tak for en god tale, som jeg synes i øvrigt i lighed med statsministeren tegnede billedet af, at der virkelig er behov for nogle større tanker for dansk økonomi, at vi kommer i gang med det samme. Og derfor bare et åbent og enkelt spørgsmål til hr. Jakob Ellemann Jensen. Kan vi sætte os ned og lave nogle bud på, hvordan vi skaffer de mennesker til dansk økonomi, hen over midten, nu, hvis det stod til ordføreren? Ordføreren? Jamen, det kan vi sagtens. Altså, jeg er jo formand for det mest konstruktive parti her i huset, med al respekt for mine ærede kolleger. Altså, vi er jo altid løsningsorienteret. Det er derfor, det ikke er os, der har peget på en regering og været parlamentarisk grundlag for en regering, som har mindsket arbejdsudbuddet og gjort Danmark systematisk fattigere i de seneste 2 år. Så hvis man gerne vil noget andet end det, skal man nok kigge andre steder hen. Fru Sofie Carsten Nielsen. Jamen, jeg kigger også intenst på formanden for Venstre med denne her opfordring. Hvilke bud har Venstre på, hvordan vi skaffer den arbejdskraft? Hvorfor? Altså, jeg har læst Berlingske Tidende i dag og fru Sofie Carsten Nielsens udmærkede interview. Det er derfor, jeg tillader mig sådan at være lidt spydig herfør, fordi de holdninger, de harmonerer jo ikke sådan helt med hvad man i øvrigt gør af handlinger. Vi ønsker, at vi skal øge arbejdsudbuddet i Danmark. Vi ønsker også, at det skal blive nemmere at få udenlandske arbejdskraft til Danmark. Et af de områder, som vi konkret vil se på, det er at stille krav til mennesker, der kommer til vores land. Stille krav om, at man deltager på arbejdsmarkedet. Der er altså et potentiale her, som er gigantisk. En ting er økonomien, men først og fremmest så handler det her altså om at give mennesker, der kommer hertil, en mulighed for at lære sig at kende, og en mulighed for at have den størst mulige værdighed i sit eget liv. Klare sig selv. Næste kort bemærkning er til hr. Peder Hvelplund, Enhedslisten. Værsgo. Tak for det, og tak til hr. Jakob Ellemann for talen. Efter at have hørt den første del af debatten her, så kan det jo godt næsten lyde som om, at for det, i hvert fald for det borgerlige Danmark, så er den største ideologiske skillelinje her i Danmark, det er om et udrejsecenter for udvisningsdømte skal ligge på Langeland, eller om det skal ligge på Lindholm. Men der er jo også andre væsentlige politiske debatter. Og derfor vil jeg godt prøve at spørge lidt til dansk landbrug, fordi der er ikke nogen tvivl om, at dansk landbrug er i krise. Der lukker et landbrug hver eneste dag. Altså hver eneste dag.
Og en del af den udvikling er jo, at gældsspiralen den stiger. Vi kan se, at lands landbrug er plaget af tre store udfordringer. Både en økonomisk udfordring, men også i forhold til kvælstofudledninger og i forhold til udledning af CO2. Der kan vi også se en udvikling, hvor udenlandske kapitalfonde får en større og større magt at spille i dansk landbrug. Der er en større del af dansk landbrugsjord, som er ejet af udenlandske investorer, end det nogensinde tidligere har været før. Det er meget få hænder, der ejer dansk landbrug. Vi skal nok helt tilbage til Stavnsbåndet for at se det. Nu er det så bare banker og kapitalfonde, der fester bønderne, i stedet for at det er godsejere. Og derfor vil jeg godt høre Venstre efter, om Venstre er enige i, at det status quo, der er nu i dansk landbrug, det ikke er en holdbar løsning. Altså, vi bliver nødt til at tænke anderledes, for eksempel i forhold til at oprette en statslig jordbrugerfond, der dels skal være med til at løse de tre udfordringer, men også kan sikre det generationsskifte, som er så påkrævet i dansk landbrug. Tak for det spørgsmål, og især for at trække den helt tilbage til Stavnsbåndets ophævelse, så er det jo, man som venstremand begynder sådan at for alvor dirre. Fordi der er nogle rigtige udfordringer, og i min optik nogle forkerte løsninger i spørgsmålet her. Udfordringerne, de er til at få øje på. Det handler både om gæld, det handler om klimaomstilling, det handler om kvælstof. Og det er jo derfor, vi må og skal tage de ting enormt alvorligt, når vi går ind i de her landbrugsforhandlinger. For de landbrugsforhandlingerne, som regeringen er vært for i øjeblikket, jamen de handler både om klima, de handler om kvælstof, og de handler om landbrugsstøtte. Og som jeg sagde til fru Pia Olsen Dyhr før, jeg tror nu sådan set godt, at vi kan nærme os hinanden på klimadelen, men vi er godt nok langt fra hinanden på de to andre. Og hvis vi ikke ønsker en udvikling, som i stigende grad vil blive som den, som ordføreren maler beskriver her, så bliver vi nødt til at tage det her hensyn til dansk landbrug. Så bliver vi nødt til at anerkende, at produktionsformen, jamen den har de begrænsninger, den har. Vi bliver nødt til at anerkende, at generationsskifterne, de bliver ikke nemmere, når man tredobler generationsskifteskatten. Altså der er nogle ting, som vi faktisk godt kan gøre for at afhjælpe den her udvikling, som ikke handler om en statslig overtagelse af produktionsapparatet, som jeg hørte. Hr. Peder Hvelplund. Nu taler jeg sådan set ikke for en statslig overtagelse af produktionsapparatet. Det her det handler om at lave en statslig jordbrugfond, som kan overtage de landbrug, som ellers kommer til at dreje nøglen rundt, og hvor alternativet så er, at det er en udenlandsk kapitalfond. Og der skal der bare høre Venstres ordfører så, når det er det alternativ, vi ser, er det så trods alt ikke at foretrække en statslig jordbrugfond, hvor man kan sikre et generationsskifte, hvor nye landmænd kan komme ind, frem for at det er udenlandske kapitalfonde, som udelukkende gør det af profithensyn, og hvor der ikke tages hensyn hverken til generationsskifte, til klima eller kvælstofudledning. Hvorfor? Det, der er vigtigt for os i forhold til dansk landbrug, det er med regeringens ord, at der sker en udvikling og ikke en afvikling. Så det er så langt, så godt, der er vi enige med regeringen. Jeg anerkender simpelthen ikke præmissen for spørgsmålet, at det er de to valg, man står overfor. Jeg synes, vi har et tredje valg, som handler om at sikre ordentlige rammevilkår for et erhverv, som er afsindigt vigtigt for Danmark og har været det i tusindvis af år. Det her det er noget, der betyder noget for os. Det er en del af vores identitet, det er en del af vores økonomi, og det er en del af vores ansvar over for verden at blive ved med at producere verdens bedste fødevarer. Vi må og skal gå forrest her, og det gør vi ved at sikre ordentlige forhold for landbrug. Næste kort bemærkning er til fru Pernille Vermund, Nye Borgerlige. Værsgo. Tak for det. Jeg vil egentlig gerne følge lidt op på fru Sofie Carsten Nielsens anmodning. Jeg har også læst Berlingske og med glæde, og jeg kan godt forstå, at Venstres ordfører her, Jakob Ellemann Jensen, bliver sådan en lille smule undrende, eller stiller sig en lille smule undrende over, at et parti, som jo holder hånden under en regering, som har reduceret beskæftigelsen, som har hævet skatter og afgifter markant, nu siger, at det ikke er ambitiøst nok. Men hvorfor ikke tage fru Sofie Carsten Nielsen på ordet? Der er ikke nogen tvivl om, at vi i forhold til udlændingepolitik er meget uenige med Radikale Venstre. Men jeg er ret sikker på, at hvis vi tager fru Sofie Carsten Nielsen på ordet, og rent faktisk sætter os sammen, borgerlige partier, inklusiv dem, der på venstrefløjen ønsker en borgerlig økonomisk politik, så tror jeg, vi kunne gøre noget godt for Danmark. Og jeg tror faktisk også, danskerne derude ville kunne se, at der er et alternativ til det ræve-røde flertal, vi ser i dag. Det, når jeg står og smiler, så er det oprigtig glæde, også sådan lidt undrende. Hvem havde dog forudset, at vi i dag, den 2. juni 2021, skulle høre formanden for Nye Borgerlige sige til en venstremand, så samarbejde dog med de radikale. Jeg er simpelthen glad for, at der bliver taget referat her. Det synes jeg altid.
Jeg er i den grad indstillet på at tage fru Sofie Carsten Nielsen bordet på den her, fordi jeg synes, det er vigtigt. Jeg synes, det er en vigtig dagsorden. Jeg er jo enig i det, i de udfordringer, som statsministeren nævner i sin tale før, men jeg er også enig med den anden side af salen, vores, at det er der løsningerne de skal findes. Fordi jeg tror, det er der, vi finder måden at gøre kagen større. Og det er jo det handler om. Vi diskuterer alt for meget, hvordan vi skal fordele kagen, og alt for lidt, hvordan vi gør den større. Så lad os endelig tage hinanden på ordet alle sammen, og jeg skal lige være færdig heroppe, og så kan vi spise frokost. Fru Pernille Vermund. Og så må vi nok holde os til at tage hinanden på ordet, og ikke andre steder. Ja, det var bare låret, jeg tænkte, men det er helt fint. Nå, det må man sikkert ikke sige i salen. Når ordføreren undrer sig, så er det jo selvfølgelig på grund af udlændingepolitikken, og der håber jeg selvfølgelig, at man fra Venstres side står fast. Ikke lader Radikale Venstre eller andre komme snigende med skøre forslag om, at vi skal lempe på den. Er Venstre klar til ikke bare at stå fast, men rent faktisk også gøre det, som ordføreren sagde i sommer i sin i virkeligheden ret gode tale på sommermødet, nemlig at vi skal sikre, at udlændinge udvises uden advarsel, hvis de begår grove forbrydelser, at vi skal have et nyt asylsystem, og at vi skal sikre, at udlændinge i Danmark forsørger sig selv. Hvorfor? Jeg kan berolige formanden for Nye Borgerlige med, at det, jeg sagde sidste år, det mener jeg sådan set stadigvæk, og at jeg godt kan se nogle skillelinjer mellem Radikale Venstre og Venstre, når det kommer til udlændingepolitik. Altså, når vi præsenterede her i foråret vores bud på en ny integrationspolitik, så handler det jo om, at vi synes, man skal stille krav til mennesker. Vi synes, det er et udtryk for tillid til andre, at man stiller krav til dem. Vi synes, det er rimeligt, at når man kommer til vores land, at man så har en forventning om, at folk faktisk både ønsker og evner at bidrage. Og det har vi tænkt os at føre igennem. Den næste partileder, som har bedt om kort bemærkninger til Venstres formand, det er hr. Alex Vanopslagh, Liberal Alliance. Værsgo. Tak for det. Og jeg beslutter mig for, at jeg lader mig inspirere af SF, og det er jo ikke hver dag, jeg gør det, men jeg lader mig inspirere af SF's tilgang til regeringen, og så være lige så kritisk over for hr. Jakob Ellemann-Jensen. Så mit spørgsmål er, er det ikke noget med, at hr. Jakob Ellemann engang har været udsendt, og kan det passe, at hr. Jakob Ellemann har fået en medalje for det arbejde? Er det noget, hr. Jakob Ellemann kan sætte et par ord på? Jeg synes, det er på tide, at det spørgsmål det bliver stillet herinde. Tusind tak for det spørgsmål. Jo, det er det. Det er derfor, jeg bærer den lille nål heroppe. Det er der flere af vores ærede kolleger, der gør. Og jeg synes, det er fint at lade sig inspirere af den kritiske tilgang, som Socialistisk Folkeparti har til den siddende regering. Jeg håber på, at der vil være mange uddybende spørgsmål. Jeg har et hav af anekdoter, jeg gerne deler med salen. Jeg er helten i dem alle sammen. Hr. Alex Vanopslagh. Jamen, det synes jeg, vi skal tage på den frokost, som jeg håber at blive inviteret med til, sammen med fru Sofie Carsten Nielsen og andre gode folk. Og det er lidt i den boldgade, jeg gerne vil fortsætte. Jeg synes også, det var et spændende interview, som fru Sofie Carsten Nielsen gav til Berlingske med det her reformfokus, og jeg kan forstå, det har Venstre også. Og jeg vil høre, hvis nu det ikke lykkes at finde hinanden grundet den parlamentariske situation, vil hr. Jakob Ellemann så være med til at stille en række beslutningsforslag, der kan gennemføre noget af den politik, som bliver skitseret i Berlingske i dag? Hvorfor? Altså, jeg synes jo, at vi skal gå ind i det her med et meget, meget åbent sind, og derfor så er jeg glad for, at fru Sofie Carsten Nielsen kommer med de meldinger i dag i Berlingske Tidende, fordi det åbner jo en mulighed, og jeg omtalte min undren over det før, så er den manglende konsekvens, men det åbner jo altså en mulighed for at tale om nogle af de ting. Statsministeren sagde det i sin tale, at der er nogle ting, der er svære, men som vi skal gøre alligevel. Og det kender vi jo godt i Venstre, fordi det har vi gjort i mange, mange år. Der har vi gjort de ting, der var svære, og det har været med skrig og skrål fra hele venstrefløjen, inklusiv Socialdemokratiet. Men det er det, der har gjort, at vi havde noget at stå imod med, da vi kom til corona, og da vi blev ramt af den. Så vi er altid klar til at gøre det, der er nødvendigt, især når det er svært. Næste kort bemærkning er til hr. Torsten Gejl, Alternativet. Værsgo. Mange tak. Jeg vil gerne ture tilbage til landbruget. Nu er det sådan, at vores landbrugsjord er ved at blive solgt lige så stille og roligt. Dels til enkeltpersoner i udlandet, dels til kapitalfonde, udenlandske virksomheder. Vi ved ikke, hvor meget det er. Vi er med et område på størrelse med Bornholm,
forløbet blevet solgt, altså i landbrugsjord. Nu siger ordføreren, at landbruget er en del af vores identitet. Hvad tænker ordføreren om, at de marker, vi kigger ud over, i højere grad er ejet af tyske interesser eller amerikanske interesser? Hvad tænker ordføreren om, at vi vil sælge vores landbrugsjord? Ordfører? Det er sådan et pudsigt tanke, fordi jeg deler jo egentlig det der indtryk, at når man står og kigger ud over de rapsmarker, der er med på utrolig mange selfies i øjeblikket, og ser Dannebrog veje i baggrunden, jamen er det så egentlig dansk jord, vi ser på, eller er det ikke? Og når jeg så sidder og bliver grebet af det, jamen så tænker jeg så også lidt på, kan jeg vide, hvor store arealer danske landmænd egentlig ejer uden for Danmarks grænser? Jeg tror ikke, at regnestykket dækker op til dansk landbrugs ulempe. Jeg tror altså, at vores besiddelser andre steder er noget større end de udenlandske besiddelser af landbrug her i landet. Sådan er det at være i en moderne verden. Men det var også derfor, jeg svarede på hr. Peder Hvelplunds spørgsmål før. Jeg synes, at noget af det, vi skylder dansk landbrug, fordi det er en del af vores identitet. Det er det som land, og det altså jeg er Venstres formand, vi er sådan set funderet på dansk landbrug. Det er vi meget bevidste om, det er jeg meget bevidst om. Vi skylder dansk landbrug at give ordentlige rammevilkår og at kunne bedrive det, de gør, fordi de er dem i verden, der gør det bedst. Hr. Thorsten Geil. Men det, at man har opkøbt landbrug i andre lande, retfærdiggør det fuldstændigt, at vi sælger vores landbrugsjord. Kan det ske? Hvad kan man sige? Er der nogle grænser for, hvor meget vi kan sælge? Hvad vil ordføreren mene om, hvis vi sælger, hvis for eksempel 50% af den landbrugsjord, vi har i Danmark, kommer på udenlandske hænder? Hvad vil det betyde for den der lokale landbrugskultur, for vores mulighed for at kontrollere CO2-udledning og biodiversitet? Altså har ordføreren nogen som helst grænser for, hvor meget af det danske landbrug, ordføreren vil acceptere, bliver solgt for eksempel til udenlandske kapitalinteresser? Ordføreren? Altså, som jeg nævnte før, det, der er vigtigt for mig, det er jo sådan set, at vi løser de udfordringer, som man har i landbruget, og som vi har i fællesskab. Det handler om gælden i landbruget, det handler om klimaindsatsen, det handler om miljøet. Og de ting, der er vi nødt til at hjælpe hinanden, vi er nødt til at komme i mål. Og hvis vi gerne vil sikre, at dansk landbrug bliver på danske hænder, som hr. Thorsten Geil siger det, jamen så er vi jo også nødt til at sikre, at de har ordentlige rammebetingelser, at de har ordentlige konkurrenceforhold. Og jeg hører bare ikke nogen løsninger fra hr. Thorsten Geil. Altså jeg anerkender sådan set problemstillingen. Jeg prøvede bare at perspektivere den lidt ved at sige, at det gælder over begge veje. Men der er en problemstilling. Løsningen på den, det er at sikre, at det godt kan betale sig at være landmand i Danmark. Det arbejder vi for. Fordi vi mener, at vi faktisk har en forpligtelse for resten af verden til at vise, hvordan man producerer verdens bedste fødevarer. Næste kort bemærkning er til hr. Jens Rode, Kristendemokraterne. Værsgo. Tak for det. Jeg kan så sige til hr. Jakob Ellemann Jensen, at inden han sådan danser for tæt med fru Sofie Carsten Nielsen, så kunne det være, at vi skulle spise en frokost, fordi jeg har da et par mellemregninger, jeg gerne vil bibringe ham. Ikke på det personlige plan, men på det skatteafgiftsmæssige plan. Der skal man lige være lidt varsom. Og et af dem drejer sig jo netop om landbruget. Jeg er jo meget glad for, at hr. Jakob Ellemann både tager det internationale udsyn og i den sammenhæng også landbruget i forsvar her. Fordi det, der ligger på bordet i øjeblikket, det er jo, at regeringen er i gang med at renationalisere landbrugspolitikken i EU. Ved at tage 3,8 milliarder fra landmændenes egne penge, dem der ligger i søjle 1, altså den direkte støtte, som går efter objektive støttekriterier. Dem flytter man så over i søjle 2, og så vil man for de penge, der altså landmændenes, opkøbe landmændenes jord, altså foderhunden med sin egen hale, eller i realiteten lave en dobbelt straf for landmanden. Jeg vil meget gerne høre Venstre give en garanti for, at det medvirker man ikke til. Hvorfor? Jamen, den kan jeg hurtigt udstede. Altså, jeg er jo glad for, at hr. Jens Rodes fortid både i Venstre og i Europaparlamentet, den sådan stempler igennem på den her konto. Det, som er en af de helt store udfordringer, når vi diskuterer landbrug med regeringen i øjeblikket, og det har vi peget på i lang tid, jamen det er netop koblingen klima,
kvælstof landbrugsstøtte. Fordi den her modulation, som hr. Jens Rode beskriver, at man altså flytter pengene og siger, jamen I får det her direkte støtte i dag, det får I nu ikke længere, men det kan I få under visse betingelser. Det kommer jo til at betyde noget. Det kommer jo til at betyde noget for bedrifternes økonomi, og det kommer til at betyde, det er ødelæggende. Og hvis man mener det fra regeringens side, at man ønsker at bevare dansk landbrug, hvis man mener, at der skal være en udvikling og ikke en afvikling, så skal der flere penge til. Det har man gjort på de andre områder, vi har diskuteret på klimadagsordenen. Det må og skal der også komme på landbrugsdelen. Det nytter ikke noget at fodre korn med dens egen hale. Hr. Jens Rude. Det er jeg glad for, fordi der ligger også det andet aspekt. Det er nemlig, at under Helle Thorning-Schmidt-regeringen, da man lavede det 7-årige budget sidste gang, så indførte man jo en fleksibilitet i søjle 1, mellem søjle 1 og søjle 2, på begge sider. Det betyder, at et enkelt land kan tage den direkte støtte fra landmanden over til andre formål, mens andre lande så kan lave fleksibilitet den anden vej. Det er jo derfor, franskmændene ikke er fuldstændig op at køre og står og hælder gylde og alle mulige andre produkter ud over pladsen i Strasbourg og i Bruxelles. Det er jo fordi, de har en mulighed for nu at kompensere for den generelt faldende landbrugsstøtte. Og det er jo en renationalisering af landbrugspolitikken, og jeg vil håbe, at vi der sammen med Venstre kan være dem, som står fast på, at vi har ikke behov for en renationalisering af den europæiske landbrugspolitik. Det er ordentligt. Jamen tak for det. Jeg håber også, at vi kan finde noget fælles fodslag her, fordi det her, det er vanvittigt kompliceret. Det er det. Når man både taler om landbrugsstøtte og klima og kvælstof, jeg vil sige, navnlig det sidste, er rasende kompliceret. Det her, det er altså vigtigt, fordi det her, det betyder noget for rigtige menneskers rigtige arbejdspladser hele vejen rundt i Danmark. Jeg var oppe og besøge Thise Mejeri i sidste uge, og jeg kan bare sige, altså de arbejdspladser, som man har der, er jo dybt afhængige af dansk landbrug. Og den type arbejdspladser popper altså ikke lige pludselig op af jorden, hvis vi insisterer på at skubbe landbrugsproduktionen til andre lande. Tak. Den næste kort bemærkning er til hr. Christian Rabjerg Madsen, Socialdemokratiet. Værsgo. Tak for det. Jeg havde som landsordfører egentlig planlagt at få en økonomisk debat, men med hr. Jakob Ellemanns indledning omkring, at corona skulle være et lavpunkt for folkestyret, så bliver jeg simpelthen nødt til at tage den debat. Altså, vi har i fællesskab i Folketinget sikret hjælpepakker, som har betydet, at arbejdsløsheden er blevet holdt lav. Vi har med kompensation til erhvervslivet sikret, at antallet af konkurser var lavere end i årevis. Vi har sammen med erhvervslivet sikret en omstilling af produktionen, så der er blevet produceret ikke alkohol, men håndsprit og værnemidler. Vi har med mere end 15 trepartsaftaler sikret, at de ikke løse, men dem, der var sendt hjem, kunne tage uddannelse på forhøjet dagpenge. Vi har haft nogle af Europas mindst indgribende restriktioner i danskernes frihed. Mindst indgribende restriktioner. Samtidig med, at vi som en af de eneste lande har oplevet en dødelighed, som ikke har været større end almindeligvis. Vi har klaret os rekord godt i forhold til økonomi, i forhold til sundhed, med begrænsede restriktioner. Er det ramme alvor et lavpunkt for folkestyret? Hvorfor? Ja. Fordi alle de ting, som hr. Christian Rabjerg Madsen siger, det er rigtigt, og der er ting, som vi har kunnet samarbejde om. Det ændrer ikke ved. Og det ansvar, det ligger på os alle sammen, det ligger også på mig. Det ændrer ikke ved, at den epidemilov, som vi vedtog, med en for kort solnedgangsklausul. Og det er der, jeg meget gerne påtager mig min del af ansvaret og den erfaring rigere. Den epidemilov, den gav regeringen ikke bare et ansvar, men en magt, som man ikke evnede at forvalte ordentligt. Og det er rigtig trist over. Fordi jeg synes, der er alt for mange eksempler på en regering, som har ageret enrådigt, som har blæst på Folketinget. Nu kan vi så høre, at når det kommer til et udrejsecenter på Langeland, så lytter man utrolig meget til Folketinget. Og det er alle tider, man er begyndt på det. Men det har man altså forsømt at gøre i det seneste år. Så jeg synes, der er nogle højdepunkter i forhold til ansvarligheden, særligt i befolkningen. Men jeg synes også, at vi skal være ærlige og sige, at demokratisk set, så har det ikke været vores, med et engelsk udtryk, finest hour. Det har det ikke. Hr. Christian Rabjerg Madsen. Der er i forbindelse med corona indgået 89 aftaler. 89 aftaler om corona. De 86 har været brede.
De 86 har været brede. Så tallene taler jo deres fuldstændig entydige sprog i forhold til, at Folkestyret har været klar til at træde sammen med danskerne, med erhvervslivet om at håndtere den her krise. Ja, det er mig hinsidig fattig, når man kan kalde det et lavpunkt i Folkestyret. Jeg forstår det simpelthen ikke. Der er også en anden ting, jeg ikke forstår, og som jeg vil give Jacob Ellemann mulighed for at nuancere eller trække tilbage. Men ordføreren sagde i forbindelse med sin tale, at de restriktioner, som selvfølgelig også ramte domstolene og medierne, der hentede man til eller forsøgte at give det billede, at de var nok lavet for, at man som regering ønskede at stække medierne eller stække domstolene. Var det helt alvorligt, det man mente? For det var helt åbenlyst det budskab, man i hvert fald ville sende med og påpege, at restriktionerne også rammer domstole og medier. Ordføreren? Altså, hvis det var det, jeg mente, så havde jeg sagt det. Og det var ikke det, jeg sagde. Der bliver simpelthen ført referat, og det kan vi jo gå tilbage og se. Altså, prøv at høre, jeg synes virkelig inderligt, at der er nogle ting, vi skal lære af. Og det er sådan, altså det er jo en fælles kritik af os alle sammen, herunder mig selv, jævnfør bemærkningen før, for en, der siger, jamen, hvor mange fingre er det, der peger ind mod en selv, når man peger på nogen. Jeg synes, vi skal lære det her. Og virkeligheden er, at domstole og tv-stationer de facto blev hjemsendt. Og det kan vi mene i situationen var nødvendigt og var rigtigt osv., men det bør da vække tanker om rædsel og regimer, vi ikke vil sammenlignes med hos os alle sammen. Det bør da vække stof til eftertanke. Ellers så er det da, jamen det er da rigtigt. Jeg kan høre, statsministeren ryster på hovedet, men altså det er jo sandt. Det er alligevel en god hørelse at høre nogen ryste på hovedet. Tak til hr. Christian Rabjerg Madsen. Den næste kort bemærkning, det er til hr. Jeppe Bruus, Socialdemokratiet. Værsgo. Tak. Nej, det er ikke rigtigt, at regeringen sendte domstolen hjem. Men det kan vi jo så faktatjekke bagefter. Hr. Jakob Ellemann Jensen fremlagde jo på Venstre sommergruppemøde sidste år nogle ret markante synspunkter, blandt andet om et tryghedsskabende opholdsforbud. Vi vil se problemer med drenge, primært indvandrerdrenge, der sætter sig på et område, som gør, at almindelige mennesker ikke kan færdes. Så fremlægger vi efterfølgende et forslag. Vi får ros af Venstre og sagt, at vi har jo stjålet Venstres politik. Vi førstebehandler det i Folketingssalen, og der er stor opbakning til det. Den eneste kritik fra Venstre er, at det ikke er hårdt nok. Og nu oplevede vi så i går, at Venstre stemmer imod det her forslag. Så hvad er det egentlig, der gør, at Venstre har ændret kurs på det spørgsmål? Det er det ene. Og det andet er, at det ændringsforslag, som Venstre så har stillet, betyder, at det er status quo. Var det det, Jacob Ellemann Jensen, eller herr Jacob Ellemann Jensen, mente sidste sommer? Var det, nu skal vi have et tryghedsskabende opholdsforbud, og det Venstre vil fremlægge, det er, at vi skal kunne præcis det samme, som politiet kan i dag. Var det det? Hvorfor? Eller hvad mener Venstres tak. Formand egentlig? Hvorfor? Jamen, tak for spørgsmålet. Jeg mener jo præcis det, som herr Jeppe Bruus starter med at forklare, fordi det er jo et reelt problem, og det tror jeg, vi er fuldstændig enige om. Vi har de her steder, hvor der er nogle unge mennesker, som opfører sig på en måde, som i bedste fald er uhensigtsmæssig og som er utryghedsskabende. Vi ønsker, at de unge mennesker skal kunne fjernes derfra. Vi ønsker, at de skal straffes, hvis de er der alligevel. Som hr. Jeppe Bruus siger, jamen i dag, der har man jo allerede muligheden for at give et tilhold. Ja, og hvis man gjorde det, så var de der ikke. Men det er de. De er der stadigvæk. Og det var derfor, jeg sagde sidste sommer, det jeg stadigvæk mener, det vi i Venstre stadigvæk mener, vi ønsker at ramme dem, der skaber den her utryghed. Men deri, der ligger altså også, vi ønsker ikke at ramme alle andre. Hvis hr. Jeppe Bruus og jeg, vi sidder på en S-togstation og venter på toget, vi har så god en samtale, så jamen, vi venter lige til det næste tog kommer, så skal vi da ikke smides i fængsel, fordi vi er gode og ordentlige mennesker begge to. Vi skal ikke smides i fængsel, fordi der er nogen andre, der har en adfærd, som skaber utryghed det sted. Så vi ønsker at ramme de dårlige mennesker, og vi ønsker ikke at ramme de gode mennesker. Det er essensen i Venstres politik. Hr. Jeppe Bruus. Men hvor er Venstres forslag så? Altså, vi har fremlagt et forslag om et tryghedsskabende opholdsforbud, som jo ikke rammer almindelige mennesker, men som netop handler om, at der, hvor man ikke kan lave et individuel løsning, fordi der er en gruppe af mennesker, der bringer utryghed til det område, og hvor almindelige mennesker ikke færdes, fordi det er utrygt at være der.
Det kommer vi så med et bud på. Vi får ros af Venstre, vi har stålet Venstres politik. Så vender Venstre rundt og mener det ikke. Og så er det vel rimeligt nok at spørge, hvor er Venstres forslag så, der bakker Venstres formand op? Hvad er det, Venstre har fremlagt så i den her debat, som er nyt? Altså man må da tro, at når man præsenterer det på et Venstres sommergruppemøde, så er det fordi, der kommer et eller andet konkret forslag om, hvad man så gør ved det, eller var det bare snak? Hvorfor? Altså, det er sandt, det er rigtigt, at regeringen har fremlagt et forslag. Og når vi var imod det forslag, så var det fordi, det ramte bredt. Det var det, jeg prøvede at komme med et eksempel på før. Jeg synes, det var to gode og ordentlige mennesker, der optrådte i det eksempel. Og det burde være tydeligt for enhver, at det er jo ikke ordentlige, gode, retskaffende, lovoverholdende mennesker, som skal rammes af et opholdsforbud. Men når man laver det generelt og siger, at dem, der skaber utryghed, og alle andre, de må ikke være i det her område, jamen så rammer det for mange mennesker. Det synes jeg ikke er proportionalt. Og det er derfor, vi siger, at vi vil ramme dem, der opfører sig utryghedsskabende. Og vi vil ramme dem hårdt, og det gør man ikke i dag. Ikke hårdt nok. Den næste kort bemærkning er til hr. Rasmus Nordqvist, SF. Værsgo. Ja, tak. Og når nu Venstres formand har spist frokost med Sofie Carsten Nielsen, så vil jeg gerne invitere i Rasmus Grønne Aftenskole for at snakke lidt om EU's kommende landbrugspolitik, for der er vist meget Venstre ikke har forstået i det, der bliver forhandlet lige nu, og jeg skal gerne hjælpe. Før der talte Venstres formand om, at man skulle lidt splitte op, hvordan vi talte om landbruget, der var kvælstof, altså hvordan lever vi op til vandramdirektivet, der er klima, og så er landbrugsstøtten var sådan noget helt afviklet fra det andet. Så jeg skal bare høre, var det en misforståelse? Mener man, at det skal være en samlet plan for landbruget? Hvordan får vi omstillet og endelig levet op til vandramdirektivet? Vi får levet op til klimalov, og vi selvfølgelig bruger landbrugsstøtten aktivt i det. Hvorfor? Jeg sagde, at det er tre komplicerede ting, og det er det. Hver for sig er de her emner afsindigt komplicerede, og det tror jeg, alle, der har beskæftiget sig med det, kan nikke bekræftende til. Klimadelen er kompliceret, fordi der ikke er umiddelbart de samme virkemidler, som vi har på andre områder. Kvælstof, jamen det er kompliceret, fordi nogle af de planer, vi har set, jamen der skal man for eksempel have efterafgrøder på 130% af sin jord. Det er lidt i overkanten. Hele landbrugsstøttedelen er kompliceret, fordi man, som det blev udtrykt før, fodrer konen med sin egen hale. Man tager altså støtten fra folk og giver den tilbage under visse betingelser. Og når man tager tre så komplicerede ting og siger, det vil vi gerne have på bordet på en gang, så bliver det svært. Men det er jo derfor, man har sat os til det. Det er jo fordi, det er svært, og fordi vi gerne vil det. Og vi vil gerne løse de her udfordringer. Jeg konstaterer bare, at det er tre hver for sig komplicerede ting, som samlet set ikke mindsker kompleksiteten. Og en af forudsætningerne for, at vi kan nå i mål på den del, der vedrører klima, det er, at der kommer flere penge. For man kan ikke bare tage pengene fra folk, og så give dem tilbage under visse forudsætninger, uden at udhule konkurrenceevnen. Hr. Rasmus Nordqvist. Nu er det jo også så heldigt faktisk, at nogle af de redskaber, som man kan tage i brug, de faktisk har en positiv indvirkning på klima og på hele kvælstofproblematikken. Altså areal for det forbruget, hvordan bruger vi arealerne? Mm. Og så vil jeg gerne have uddybet det, som Venstres formand er inde på omkring landbrugsstøtten. Landbrugsstøtten, der er betalt af europæiske skatteborgere, altså os alle sammen. Det er jo ikke noget, man tager fra nogen for at give dem tilbage, men man skal bruge det som redskab til at lave den omstilling, som vi skal i gang med. Og det er jo det, der ligger i den nye landbrugspolitik, der bliver forhandlet. Er Venstre helt uenige i den landbrugspolitik, man forhandler i EU PT? Jeg tror, jeg kan høre, at tingene bliver blandet lidt sammen nu her, og jeg beklager, hvis jeg bidrager til det. Det, vi diskuterer i europæisk regi, ja, det er den fremtidige landbrugspolitik. Det, vi diskuterer herhjemme i dansk regi, jamen det er klima, det er kvælstof, og det er landbrugsstøtte. Og det er derfor, jeg siger, at man tager den støtte, som nogen skulle have modtaget, og så siger man, jamen vi betinger en del af den, at du lever op til nogle særskilte krav. Og det er der, vi siger, jamen hvis man gør det, hvis man fjerner det økonomiske grundlag for dem, der bedriver den her virksomhed, og samtidig siger, jamen, I skal jo ikke leve op til nogle krav for at få den her støtte, nogle krav, der koster jer penge, jamen så udhuler man konkurrenceevnen. Så det, der også er vigtigt i den her debat, det er, at vi holder øje med, hvad gør man også i andre lande? Og der er den jo ikke landet, som hr. Rasmus Nordqvist rigtigt siger, den er jo ikke landet endnu på europæisk plan.
Så er der plads til en sidste kort bemærkning, og den går til hr. Kristian Hegaard, Radikal Venstre. Værsgo. Tak for det, og tak for talen. Normalt kender vi Venstre som et parti, der ligesom os andre kærer sig om danskernes sikkerhed, og derfor kan vi godt blive lidt forundret over Venstres holdning, når det kommer til hjemtagelse af danske børn og kvinder fra syriske lejre. For i PET's sikkerhedsvurdering sidste år stod det, at danske børn aktuelt ikke udgør en sikkerhedsrisiko, men jo længere de opholder sig i lejrene, desto mere radikaliseret kan det blive. Vi har gennem afsløringer i Ekstrabladet kunne få oplyst, at der fra islamisk stats side spekuleres i at smule børn ud af lejrene med henblik på at træne børn til terrorister, også i områder, hvor der befinder sig danske børn. Og nu senest en risikovurdering fra PET, som siger, at danske mødre alligevel på sigt vil rejse til Danmark. Og derfor vil jeg bare spørge, hvorfor stiller Venstre sig så meget på bagkant på de klare sikkerhedsmæssige vurderinger, der er, når det kommer til hjemtagelse af danske børn og mødre fra lejre i Syrien? Hvorfor? Jeg tror, at vi har fuldstændig samme opfattelse af, at de her børn, de skal hjem. For mig, der er det, ja, det er også sikkerhedshensyn, men jeg tror også, vi deler den primære grund til, at de her børn skal hjem. Det er, at det her, det er så grusomt at udsætte de børn for, så det kan vi ikke som samfund være vidne til. Der er tale om danske børn, som vi som samfund har et ansvar for. Når jeg ikke ønsker at medvirke til at tage mødrene med hjem. Et af argumenterne, man bruger for, at børn og mødre skal hjem sammen, det er, at man ikke må skille dem fra hinanden. Det håber jeg sandelig, at der er myndigheder, der gør i det øjeblik, de sætter deres ben på dansk grund. Fordi de har vist sig komplet uegnede til at være forældre. Men et andet argument skulle være det her sikkerhedsmæssige, og jeg må bare sige, der er altså ikke en forskel i den vurdering, der var tidligere, og den vurdering, der er nu. Ikke hvad angår mødrene til de her børn. Der er ikke nogen tvivl om, at de udgør en sikkerhedsrisiko, og den er forskellig alt afhængig af, hvor de er henne. Men jeg synes også, at man bør tage med, jamen, hvad er der andre muligheder? Er der en mulighed for at lave en lokal retsforfølgelse, et internationalt tribunal, så synes jeg, man skal forfølge. Hr. Christian. Internationale tribunal siger alle jo ikke kommer lige med det samme, og derfor kan man jo undre sig over, at Venstre kan man sige, stiller sig på bagbenene af de sikkerhedsmæssige vurderinger, der ligger og i virkeligheden vender ryggen til de sikkerhedsmæssige vurderinger. Derfor vil jeg bare høre, om Venstre ikke er enig i, at det er i dansk interesse, at danske børn radikaliseres mindst muligt, at danske børn i mindst mulig omfang bliver udsat for mulig udsmugling til optræning til terrorisme, og at det også er i dansk interesse, at mødre kommer hjem, inden at de alligevel på et eller andet tidspunkt vil komme hjem og kan blive yderligere radikaliseret inden da. Hvorfor? Jeg vil sige, vi er meget, meget enige i hvert fald i den første del. Jeg er helt enig med hr. Kristian Hegaard i, at vi naturligvis skal gøre alt for at undgå, at de her børn de bliver radikaliseret. Ja, for vores sikkerheds skyld, men altså også for de her børns skyld. Jeg synes, det er så grusomt, hvad de her børn de bliver udsat for, at det er meget, meget vanskeligt at sætte ord på. Tak til Venstres formand. Tak til Jakob Ellemann Jensen. Der var flere korte bemærkninger, men tiden er opbrugt. Og tak for at gøre talerstolen klar til den næste formand, og det er formanden for Dansk Folkeparti, hr. Kristian Thulesen Dahl. Og det vil være således, at vi lige omkring kl. 12 vil der blive kaldt til frokostpause, så de korte bemærkninger til hr. Kristian Thulesen Dahl kommer altså til at blive delt i to af respekt for frokosten, men det kan jo sætte nyt fod i debatten måske. Velkommen til hr. Kristian Thulesen Dahl. Tak til formanden og tak til statsministeren for redegørelsen her tidligere. Disse mennesker har ikke et hjem i Danmark længere. Fremmede krigere kan ikke komme hjem til Danmark. Danmark er ikke deres hjem. De har vendt os ryggen. De har forladt Danmark. De har tilsluttet sig islamisk stat, og de har vedkendt sig terrorens ansigt. Vi har sagt det før, og jeg gentager det gerne igen. De mennesker, der har været i Danmark på et tidspunkt rejst ud for at kæmpe for islamisk stat eller en anden terrororganisation, har i vores og i mine øjne taget et valg for livet. De har forrådt det danske samfund og os andre. De har bidraget til at bringe danske soldaters liv i fare. Og de har kæmpet en formørket kamp imod demokrati og frihed og lighed. Med andre ord, det Danmark står for, og det Danmark bygger på, derfor er de selvsagt ikke velkomne i Danmark.
Selvfølgelig er det en politisk beslutning om mennesker, der i mine øjne er landsforrædere. Og det er man, når man tilslutter sig Islamisk Stat. Hvad end det er i ord eller i handling, om de skal være i Danmark eller ej. Og det skal de altså ikke. Fremmedkrigere er, jeg gentager mig selv, men det er et vigtigt budskab, uønsket i Danmark, uanset om de er mødre eller fædre. Og regeringen vil ikke løbe nogen risiko. Vi vil ikke aktivt bringe forældre fremmedkrigere til Danmark. Jeg kunne fortsætte længe nu. Det her, det er ikke gamle citater. Det er ikke citater, der er hentet for 10 år siden. Det her, det er citater, ikke bare fra det her folketingsår. Det er citater fra i år. Det er blandt andet citater fra marts måned, 3 måneder siden, her i folketingssalen. Det er citater fra landets statsminister, som sidder lige hernede, og som har holdt sin tale i dag til danskerne, som et led i afslutningsdebatten, uden jo i virkeligheden overhovedet at adressere det her punkt. Det er i marts måned en hasteforespørgsel her, hvor jeg som den, der bad om hasteforespørgselen, blev spurgt af journalisterne, hvorfor i alverden indkalder du til en hasteforespørgsel om et emne, hvor du er enig med statsministeren. Det er jo nytteløst. Det er jo tidsspilde. Det er jo spilde danskernes tid med en hasteforespørgsel om noget, I er enige om. Og mit svar var, jamen jeg er bange for, at statsministeren lader sig presse af sit parlamentariske grundlag til at mene noget andet, og alligevel tage de her fremmedkrigere til Danmark. Jeg blev lidt hånet og spottet der, fordi nej, statsministeren stod fast. Hun mente jo det her. Det var helt fra det inderste. Det var fra hjertet, hun mente det her. Indtil for 14 dage siden. Fordi for 14 dage siden besluttede regeringen, at foreløbig 3 af kvinderne og 14 børn, og muligvis 5 mere børn, så det bliver 19 børn, de skal til Danmark. Og de skal aktivt hentes til Danmark af regeringen, af den danske stat. Selvfølgelig er det en politisk beslutning om mennesker, der i mine øjne er landsforrædere. Og det er man, når man tilslutter sig Islamisk Stat, hvad end det er i ord eller i handling, om de skal være i Danmark eller ej. Og det skal de altså ikke, sagde statsministeren ellers i starten af marts måned i år. Jeg kunne godt tænke mig, at vi i forbindelse med den her afslutningsdebat får statsministeren på talerstolen til at forholde sig til, hvad det er for en kovending, der her har fundet sted. Så ikke bare vi, der har bedt om at få statsministerens ord omkring det, men hele befolkningen kan få et klart svar. Vi synes ikke i Dansk Folkeparti, at folk, der har tilsluttet sig Islamisk Stat, tilsluttet sig ønsket om et kalifat i Mellemøsten, som hvis vi lige for en stund overvejer, om det var lykkedes for dem, så dernedefra ville bekæmpe vores eget land. Vi synes ikke, de har noget at gøre i Danmark. Og vi synes under ingen omstændigheder, også ud fra et moralsk synspunkt, at den danske stat skal gøre noget som helst aktivt for at bringe de her mennesker til Danmark. De vil udgøre en fare i Danmark. De vil udgøre en fare for danskerne. En risiko for danskerne. Og den risiko skal vi i hvert fald ikke aktivt forfølge. Se, derfor 14 dage siden, der var det som om regeringen tænkte, når vi alligevel har en trælssag, så kan vi lige prøve at snige en anden trælssag igennem samtidig. Det er jo et kendt trick. Så derfor kom der pludselig et ønske fra regeringen om at lave et nyt udrejsecenter for udvisningsdømte kriminelle udlændinge på Langeland. Og i hast lørdagen forinden havde man købt ejendommen til 13,5 millioner kroner, cirka det dobbelt af, hvad den er prissat til, men det skulle gå stærkt. Regeringen havde nok gjort regning uden folkene på Langeland, for de gave folk på Langeland, de rejste sig i protest og sagde under ingen omstændigheder, skal de her narkokriminelle, voldsdømte, voldtægtsmænd, Kurt Vestergaards, ham der forsøgte at myrde Kurt Vestergaard, under ingen omstændigheder skal vi have dem som nabo. De rejste sig i protest, og det lykkedes gudskelov at få afvist regeringens ønske om et nyt udrejsecenter på Langeland. Men jeg må ellers sige, at regeringen var klar. Klar med tilskud til naboerne. De skulle have hegn, så de kunne spærre sig ind. De skulle have alarmer, så de var sikre på, at hvis nogle af de her udenlandske kriminelle brød ind i deres hjem, så skulle alarmen jo lyde, så de vidste det. Vi skulle have vagter i butikkerne. Ja, selv kompensation for nedsatte huspriser i området var regeringen der villig til at komme med. Og jeg må bare sige, vi i Dansk Folkeparti, vi synes altså, at det er udenlandske kriminelle, der skal spærre sig ind, ikke lovlydige danskere. Det er der at vende tingene på hovedet og sige til naboerne, I kan få tilskud til hegn, alarmsystemer,
vagter, kompensation for faldende huspriser, mens det er de udenlandske dømte kriminelle, som går frit rundt. Regeringen må, som jeg har sagt tidligere i dag, holde op med at spille fornærmet over, at et flertal i Folketinget synes, det var en dårlig idé med Langeland, og komme tilbage i arbejdslokalet, og så arbejde med at give danskerne nogle ordentlige og bedre løsninger i forhold til udrejsecenter. Og det er jo ikke bare at sige fornærmet, at så må de blive i Midtjylland, hvor man har lovet, de ikke skal være. Endelig vil jeg bare lige nævne om udlændingområdet, der er jo meget, jeg kunne bruge hele min tid på det. Men de syrer, der er i Danmark, de der 27-30.000, der stadigvæk er efter for en 5-6 år siden kom til Danmark, de skal jo være her midlertidigt, de skal tilbage til Syrien, når muligheden er for det. Allerede nu, på baggrund af, at det nogle få hundreder er ved at miste deres opholdstilladelse, så er der ved at komme det sædvanlige rammeskrig. Altså fra dele af pressen, fra venstrefløjen, fra godhedsindustrien, så prøver man at finde de mest tv-egnede frem og sige, der kan I bare se, de her mennesker, de skal da ikke tilbage til Syrien. De skal da have lov til at blive i Danmark. For at undergrave i virkeligheden logikken i, at man er her i Danmark for hjælp midlertidigt, og selvfølgelig vender tilbage, når muligheden er for det. Tænk på baggrund af bare nogle hundreder, som man er i gang med at vurdere, skal man tage midlertidig opholdstilladelse fra dem. Vi har endda fået at vide af ministeren, at over halvdelen af dem forventes så at få opholdstilladelse på et andet grundlag. Så de kommer ikke engang i en udrejseposition. Se, måske hyldekoret skal stoppe, og måske man omvendt skal opfordre regeringen til, på det her område så at stå fast. Så vi ikke også ser, at regeringen på et tidspunkt giver sig her, og lader de syrer, der har midlertidig ophold i Danmark, blive her, selvom de skal miste deres midlertidige opholdstilladelse, og selvfølgelig tilbage og hjælpe med genopbygningen af deres land, så snart det er muligt. Det seneste år har jo i øvrigt handlet meget om coronahåndteringen. Og jeg vil bare sige, at vi har på mange måder i Danmark klaret det godt, og det er vi i Dansk Folkeparti glade for. Det skyldes i høj grad, at vi er et land med en stor fællesskabsfølelse, samhørighed, samlingskraft. Når danskerne får at vide, at vi skal gøre noget, så gør vi det. Vi tænker på vores familie, vores pårørende, vores venner og bekendte, men vi tænker også bredere end det. Vi udviser faktisk samfundssind. Så når danskerne får at vide, at man skal have mundbind på i dagligbrusen, så selvom man går derind klokken 7:30 om aftenen for at købe en liter mælk, og man ikke kan få øje på et andet menneske, så render det handlende rundt med mundbind, fordi det man har fået at vide, man skulle. Så meget desto vigtigere er det jo også, at regeringen så forvalter den magt, man har i en coronatid, med noget større omhu, end det vi har set igennem det sidste år. Altså når nordjyder, de bliver i deres kommuner, når de får at vide, at de skal blive inden for egen kommunegrænse, og gør det uden vi skal have vagter ved kommunegrænsen, så kræver det altså også noget af regeringen i den måde, man forvalter magten på. Lidt i respekt for de danskere, der faktisk håndterer det så fint. Og jeg synes, der har været problemer. Vi ved, at regeringen og myndighederne agerede på et ulovligt grundlag i forhold til minksagen. At det var umuligt at få oplysningerne ud af regeringen omkring nedslagtningen af hele minkeværet. Vi ved, at regeringens beslutning om at lave genåbningsaftale alene med sine støttepartier tilbage i januar-februar fik opbakningen til restriktionerne til at dykke. Og vi ved, at vi, hvis vi går helt tilbage til sidste forår, ikke fik hele sandheden at vide om baggrunden for nedlukningen af Danmark. Og nu sidder der mange og tænker, når nu sundhedsmyndighederne skal genoverveje det der med vaccinerne, er det så fordi sundhedsmyndighederne som en naturlig del af deres opgave skal gøre det, ud fra en sundhedsfaglig vurdering, eller er det fordi regeringen har besluttet, at det skal man alligevel have lavet om det der med, hvilke vacciner der indgår i programmet eller ej. Danskerne kommer i tvivl på grund af den måde, regeringen har forvaltet sin magt på. Og jeg vil gerne appellere til, at regeringen holder fast i det, som jeg synes har været bedre de seneste par måneder i forhold til at inddrage Folketinget i forhold til den genåbning, vi nu er i gang med. Fordi der er lys for enden af tunnelen. Rigtig mange er og bliver vaccineret. Genåbningen af Danmark går grundlæggende fint. Og i næste uge, der mødes vi for at forhandle udfasning af coronapas og mundbind. Vi kommer til forhandlingerne med ønsket om at få nogle endnu mere klare datoer for, hvornår danskernes frihed endegyldigt er tilbage. At vi har en slutdato for restriktionerne. Og det er i vores egen øjne, altså den endegyldige slutdato, det er jo, når alle over 16 år har fået tilbudt en vaccination. Der er jo masser af andre emner. Danmark i balance, de ældres vilkår, sundhedsvæsenet, hvor vi skal have et bedre sundhedssystem for danskerne, mere nært sundhedssystem, jeg gerne vil komme ind på i min ordførertale, men 10 minutter er ikke nok til alt, hvad man har på hjertet, så jeg håber, jeg får lejlighed til at komme ind på det i forbindelse med debatten herefter. Tak til Kristian Thulesen Dahl. Måske der er i hvert fald en lang række korte bemærkninger. Den første er ved Socialdemokratiet, ved her Kasper Sandkjær. Værsgo. Tak for det, og tak for talen. Og lad mig bare gribe her Kristian Thulesen Dahl på ordet, og så spørge ind til noget af det, der ikke var plads til i talen. Vi har jo Socialdemokratiet
Dansk Folkeparti en fælles ambition om et Danmark, der hænger bedre sammen, et Danmark i bedre balance. En af de måder, vi jo har samarbejdet om det i det forgangne år, det har jo været en politiaftale, som skal skabe mere tryghed i hele landet, som blandt andet opretter 20 nærpolitistationer. Og det var jo en aftale, som Venstre valgte at stå udenfor. Synes jeg egentlig med stor beklagelse, man kan sige, et parti, der jo også engang gik op i, at vi havde Danmark, der hang sammen, og hvor der var balance. Og jeg kunne bare godt tænke mig at høre hr. Christian Thulesen Dahl, hvordan han ser på det, at Venstre stod ude for så vigtigt og stort et forlig, som et politiforlig, der skulle skabe tryghed uden for de store byer. Hvorfor? Ja, og stor overraskelse over, at jeg ærger mig over, at Venstre ikke er med i aftalen, og også har forstået, at hr. Jakob Ellemann Jensen fik jo selv spørgsmålet her tidligere, altså vi ved jo alle sammen godt, at det faldt på noget finansieringsdiskussion, som vi ikke i Dansk Folkeparti synes, det burde være faldet på. Så vi er med i aftalen og glæder os over, at vi trods alt også fik nogle gode ting igennem, synes vi, i den forhandling, der var. Og kan vi på et tidspunkt få endnu bredere opbakning til arbejdet der, så er det selvfølgelig fint. Hr. Kasper Sandkær? Ja, det kan jo godt vise sig at være en udfordring, hvis Venstre holder så hårdt fast i et skattestop, at man ikke engang kan lave et politiforlig, fordi at der er nogle priser på, var det kørekort, tror jeg, som skulle stige en smule. Og derfor vil jeg måske også bare høre hr. Christian Thulesen Dahl, hvordan han ser den måde at være så firkantet omkring sit skattestop, at man ikke kan være med til at sikre nærhed og tryghed for politiet i hele landet, fordi man holder så hårdt fast i, at ikke engang prisen på et kørekort må sige, at det er en klog måde at lave politik på, når man nu er det største parti i den borgerlige blok. Tak. Hvorfor? Nej, men jeg synes jo, at spørgsmålet til Venstre bør komme til Venstre, og så skal jeg jo svare på vegne af Dansk Folkeparti, trods alt. Ikke? Og vi havde jo en anden vurdering. Jeg synes jo, Venstre må træffe den beslutning, de træffer, og jeg glæder mig over, at det har været sagt, at indholdsmæssigt i forhold til mange af de ting, vi jo forhandlede på plads i forhold til indholdet af politiforliget, at der er der også opbakning også fra Venstres side til mange af de ting. Og det synes jeg da, det skal vi da i fællesskab glæde os over. Næste kort bemærkning er til fru Sofie Carsten Nielsen, Radikale Venstre. Værsgo. Tak for det. Jeg er også her optaget af økonomien. Kunne Dansk Folkeparti og hr. Christian Thulesen Dahl forestille sig, at vi fandt de mennesker, der mangler til arbejdsmarkedet? Det gælder jo også på nogle af de områder, der i høj grad optager Dansk Folkeparti. Vi kommer til at mangle rigtig, rigtig mange social- og sundhedshjælpere, sygeplejersker, andre, blandt andet til ældreområdet i de kommende år. Hvorfor? Ja, jeg tror, at vi får en stor opgave foran os i forhold til specielt at få uddannet folk til de rigtige steder, også få folk tiltrukket, unge tiltrukket til de rigtige uddannelser. Og det synes jeg, vi halter med. Vi har tidligere jo diskuteret erhvervsuddannelser, jo også de her offentlige, altså de stillinger inden for det offentlige, vi virkelig har brug for, hvordan vi kan sikre en bedre tiltrækning til dem, det synes jeg er en meget, meget vigtig dagsorden. Så handler det også om for os, at folk senere i livet har mulighed for at blive omskolet, altså blive efteruddannet. Vi synes stadigvæk, der er rigtig mange seniorer, der henvender sig til os og siger, de føler sig overhovedet ikke efterspurgt. Så den der snak om, at vi mangler arbejdskraft, den kunne de rigtig godt tænke sig at indfinde sig i forhold til dem personligt, så de rent faktisk bliver tilbudt jobs. Og det kan så være i forbindelse med, at man skal omskoles til noget andet, og det skal vi også være bedre til. Fru Sofie Carsten Nielsen. Det er vi helt enige i Radikale Venstre. Behovet for at flytte sig rundt hele livet, det er derfor, vi har foreslået din uddannelseskonto, så man faktisk havde den mulighed. Når man er ældre eller har børn, så går man nok ikke lige ned på en SU. Så har man faktisk brug for noget til at understøtte det, som vi måske har været fælles om at spare op til. Så det kunne måske være noget, vi kunne gøre sammen. Men der kommer til at mangle 29.000 social- og sundhedsassistenter i 2029. Det gør vi nok ikke ved kun at rykke lidt rundt. Vil Dansk Folkeparti også være med til faktisk reelt at skaffe flere hænder og hoveder til det danske arbejdsmarked i den størrelsesorden? Hvorfor? Ja, altså vi anerkender fuldt ud, at der på forskellige områder kommer til at mangle arbejdskraft. Og specielt når vi taler om for eksempel andelen af vores befolkning over 80-årige, der har brug for pleje og omsorg, så er det jo et område, hvor man ikke bare kan efterlade de ældre til en maskine og så sige, så går det nok. Det handler jo om menneskelig omsorg, nærhed osv. i forhold til de ældre, der har brug for hjælp. Og der kommer vi til at mangle arbejdskraft. Det er der slet ingen tvivl om. Det skal vi have benhårdt øje for. Men jeg tænker også, det handler om at gøre de her, handler også om at gøre området attraktivt at søge ind i.
Og det er jo også en diskussion, vi har haft gennem det seneste år. Hvordan sikrer vi, at vi har et ældreområde, hvor det rent faktisk også er værdsat og respekteret, at man er der, og man bliver respekteret for sit arbejde osv. Sådan nogle dagsordener er vigtige for os. Den næste kort bemærkning er til hr. Karsten Hynge, Socialistisk Folkeparti. Værsgo. To mennesker med det samme job, den samme løn, får vidt forskellige ud af jobbet, afhængig af, om partneren derhjemme er på pension. Så altså i de her situationer, i nogle familier, der jo ofte har deres at slås med, ja, der kan man faktisk opleve, at pensionen bliver sat ned med så meget, så den reelle beskatning faktisk ender på 73%. Det er jo noget, vi har diskuteret mange gange, men udover at de bliver sat ned i indkomst på grund af makkerens arbejde, altså betyder det også den her konstante usikkerhed og frygt i de her familier for, hvornår regningen kommer. Nogle gange har vi oplevet eksempler på familier, der i december måned får en regning på 20.000 kroner, der skal betales tilbage, fordi man havde forventet, at man nok kunne tage det her ekstra arbejde, eller for så vidt bare få en bonus på sit job. Kunne Dansk Folkeparti være med i nu endegyldigt en gang for alle og række de her familier den helt nødvendige hjælpende hånd, så vi gør op med den der partnerindkomstafhængighed eller gensidig forsørgerpligt og hvad den ellers går under? Altså, der er jo ingen tvivl om, at det her spørgsmål i virkeligheden er meget fint i forlængelse af diskussionen med fru Sofie Carsten Nielsen i forhold til det med arbejdskraft. Fordi det er klart, at vi har nogle modregningsregler i vores system, der modvirker folks lyst til at tage et arbejde eller gøre en ekstra indsats. Simpelthen på grund af, at modregningen i forhold til ægtefællen kan blive for rigid, som hr. Karsten Hynge her er inde på. Og vi har jo tidligere også i forbindelse med finanslov og lignende arbejdet med det her og hævet grænsen for, hvornår forskellige bliver modregnet. Men det, altså, det arbejde synes jeg slet ikke er færdigt. Og derfor har vi også glædet os over, når SF har sagt, at det her det var et meget, meget højt prioriteret område for SF, fordi nu det er jo SF, der jo ofte sidder i finanslovsforhandlingerne og ikke Dansk Folkeparti, sad vi der, så skulle vi nok rejse det, men nu ved vi, at SF gør det, og vi skal nok støtte SF i den kamp og bidrage med alt, hvad vi kan. Hr. Karsten Hynge? Jo, men det er jo nærmest sødt at ønske SF held og lykke i de forhandlinger med finansloven. Jeg erindrer, at Dansk Folkeparti har siddet der i overvis, uden at det rykkede ret mange millimeter på det her spørgsmål. Så det, jeg egentlig er ude efter, det er jo de her familier, der så åbenlyst, ud over deres samfundsøkonomiske er en interesse i det, oplever at gevinsten ved at få en bonus på sit arbejde, eller ved bare at arbejde ekstra timer, ja, det er først og fremmest et seriøst økonomisk spark bagi. Og derfor handler det også her om at få lavet en manøvre, så vi kan være sikre på, at Dansk Folkeparti ikke løber for det her, men at fortsætte opbakning til, at vi skal have løftet den her skræk, der ligger for evige regninger for det offentlige, alene fordi, at partneren har gjort en ekstra indsats, eller for så vidt har et job, der er over den her forholdsvis lave grænse for, hvad man må tjene. Der er brug for en større alliance, hvor jeg har brug for, at Dansk Folkeparti siger, at det er man egentlig ikke bare at regulere småting, men faktisk få det her afskaffet. Hvorfor? Altså småting og millimeter, altså jeg tror, vi har fået bare lige på kommelsen hævet grænsen for modregning fra 60.000 til over 122.000, bare inden for de seneste år, hvor vi sad og arbejdede med det her. Så, altså jeg håber da ikke i SF-terminologi, at sådan fra 60.000 til 122.000, før man bliver modregnet, at det sådan er bare nede i petitesser, at det ikke betyder noget som helst. Altså det har da betydet noget for dem, der er blevet omfattet af det. Og det viser bare, at vi ikke bare taler om det. Altså vi har også fået flyttet nogle ting i den virkelige verden, og der appellerer jeg bare til, at når SF så går til forhandling næste gang, så er det her så højt prioriteret, at man rent faktisk fortsætter det gode arbejde, vi tidligere gjorde, når man nu sidder i den rolle som støtteparti for regeringen, hvor vi tidligere sad som støtteparti for en regering. Så er der plads til en enkelt kort bemærkning mere inden frokostpausen, og den er til fru Jette Gottlieb, Enhedslisten. Værsgo. Jamen tak for det. Altså jeg fik fornemmelsen af, at ordføreren var nødt til at klippe 3/4 af sin tale væk, og slet ikke fik lejlighed til at tale om det, de plejer at være meget optaget af i Dansk Folkeparti. De syge, de gamle, alle sådan nogle ting. Så nu vil jeg give lejligheden, jeg vil give chancen ved at stille et helt konkret spørgsmål, og det vil jeg rette omkring vores arbejdsmarkedssystem, vores dagpenge. Hvad vil Dansk Folkeparti gøre ved, at vores dagpenge er blevet så udhulet, så de efterhånden kun dækker halvdelen af de livsfornødenheder, man har i en normal husholdning? Hvorfor? Ja, jeg er godt lidt så fuldstændig rigtigt. Og det, jeg har det her, så der var mange flere ting, jeg gerne ville have været inde på. I forhold til dagpenge, altså vi har jo tidligere været ude og tage positivt imod
i forhold til den her diskussion, som jo er rejst, også af FH, i forhold til, skal man regulere på en anden vis, og er der et efterslæb, man skal have kigget på? Og man kan sige, at det, der jo skete med den skatteaftale, der blev lavet for nogle år siden, det var jo, at man mindre regulerede dagpengene, og det var en længere overrække, og det var jo under den tidligere socialdemokratiske regering, der i 2012, man indførte det. Det var vi mod dengang, og det er vi jo også mod i dag, og det er klart, det giver jo så også et efterslæb, som man skal diskutere, bør man ændre på det. Så jeg tror, det er både i arbejdsgiveren og lønmodtagers interesse, at man finder ud af, hvordan dagpengene i virkeligheden kompenserer tilstrækkeligt, så man synes, det fortsat kan være en vigtig del af vores flexicurity-system i Danmark. Fru Jette Gottlieb. Men så vil jeg spørge mere konkret, altså vil Dansk Folkeparti være med til her nu at stoppe den udhuling, som i øjeblikket er på 0,75% i forhold til løn- og prisudviklingen, ikke mindst, som gør, at folk rent faktisk har dybe problemer med, og navnlig hvis det så er to i en husstand, der er blevet arbejdsløse på grund af uforudset ting. Altså er man parat til her nu at få stoppet den udhuling? Altså vil man kort og godt være med til at stemme for, at vi stopper den her og nu? Hvorfor? Ja, altså vi har tidligere også sagt, jeg kan sagtens sige det her fra talerstolen også i dag, at vi er tilhængere af, at man stopper den mindre regulering. Og det har vi været altså faktisk uafbrudt, mens den har stået på. Så det er vi helt parat til. Så er det klart, så ligger der jo i det forslag, der er kommet fra lønmodtagerne, der ligger jo så også nogle yderligere ting, som de selvfølgelig gerne vil drøfte. Det vil vi også, og det er bare for at sige, vi går jo gerne ind i de diskussioner. Fordi det er jo klart, det er jo, jeg tror, det er både ikke bare i lønmodtagernes, men også i arbejdsgivernes interesse, at vi har et dagpengesystem, som i virkeligheden opfattes som et godt system og et attraktivt system for de mange. Så vil jeg sige en midlertidig tak til formanden for Dansk Folkeparti, hr. Kristian Thulesen Dahl, og hermed udsætte mødet. Mødet genoptages kl. 13.00.